Og Kirsten også sidder derinde og er med til at kreditere kursusudbyder i service management eller IT. Så jeg ved, jeg skal ikke gå for meget ind i service management, nu kan jeg allerede fornemme, så får jeg hak over fingrene, så det vil jeg forsøge at jagte, ikke? Men, Ja, lige måde. Godt, jamen meget kort lige om den standard, hvor jeg kommer fra. Vi er, der er endnu en forordning, jeg kan nævne, at det er den, der gør, at vi er Danmarks officielle standardiseringsorganisation. Vi er sådan en gammel dame på 90 år, som sidder ude i Nordhavn i to tårne, hvor vi fylder noget på en tre etager. Og en del af vores forretning, sådan en fjerdedel af det, den kommer fra bestillingsopgaver fra, nu kalder jeg det Erhvervs- og Vækstministeriet. Jeg tror nok, det er blevet endnu mere lignende, så nu er det Erhvervsministeriet, og Brian Nielsen er kommet ind over det. Men det er en fjerdedel af det, vi laver. Vores rolle er jo i virkeligheden at sidde med ved bordet internationalt, når der udvikles standarder, og det gør vi blandt andet i, ja, den mest kendte er måske ISO-regi, fordi det er der, hvor man har plus 160 lande med, der sidder med en stemme hver, ren konsensus. USA er ikke større end os i den sammenhæng, og bliver enige om, hvad forskellige standarder skal hedde. Det er jo enten, vi taler om en standard for tatoveringer, eller en standard for e-cigaretter, eller en for informationssikkerhed. Nu har jeg nævnt nogle internationale organisationer her. De to rigtig interessante i forhold til 27001 er den, der hedder ISO naturligvis, den internationale standardiseringsorganisation, og så er det den, der hedder IEC, den internationale elektrotekniske komité. Og når jeg nævner den, så er det fordi, det er de to organisationer, der har sagt, hvad skal vi lade være med at opfinde en dyb tallerken? Begge to skulle vi ikke gå sammen, og så hiver vi fat i en gammel britisk standard, og så gør vi det til vores internationale standard for informationssikkerhed. Det er lidt det, der er sket i sådan en joint committee. Det, der ligger inde i midten, det skal sådan prøve at repræsenterer det, der foregår på EU-plan. Der er nogle forskellige organisationer, og Senelec. Senelec beskæftiger sig også med den elektrotekniske side, og noget, der hedder ETSI, som er teleindustri. Men det er organisationer, der udvikler standarder i europæisk øjemed. Og indimellem sker det jo også, at de endorser nogle af de internationale, og det gør de nok også. Er der en lille stemme, der fortæller mig, det gør de måske også på 7001 og 2 og nogle af dem, sådan, så de også får et EN-stempel. Men det er sådan en længere snak. Lad os se, hvordan det er. Så det vi gør, det er i virkeligheden at være nogle fora, hvor folk kan komme ind og øve indflydelse på at få noget viden om standarder, uanset hvad deres interesse er, fordi det er jo ekspertviden, vi skal samle ind. Så det tager vi nogle kroner øre for, kan man sige, og med den anden hånd, så sælger vi god hjælp med de standarder, som folk de har siddet og lavet, så dem kan man købe på vores hjemmeside herunder 27001 og resten af serien. Og når man så bladrer en standard og finder ud af, at det egentlig er helt håbløst, og hvor skal man gribe den hen, jamen så har vi nogle folk, der rådgiver, og så kommer jeg ud, og på den måde har vi så taget penge for det hele tre gange. Det passer selvfølgelig ikke. Det er vores forretningsmodel er naturligvis, at vi lægger en indsats i, at vi på forskellige områder får skabt standarder, der gør, at der er et fælles sprog. Det er der jo mange analyser, der viser, at det giver rigtig god mening, og det er også den udvikling, der så er sket på informationssikkerhed. Nogle af jer husker en standard, der hedder DS-484, som jo var den tidligere mere IT-sikkerhedsbaserede standard, som man arbejdede med i dansk regi, og som alt andet næsten siden vi fik vores indre marked i 80'erne, så man går over til at sige, hvad skal vi ikke prøve at blive enige om med svenskerne, tyskerne eller andre, hvad det skal hedde. Og så kommer der nogle internationale standarder, og herunder 7001. Og det er den, jeg snakker om, og nu skal man have brillerne frem, eller også skal man kigge på de slides, jeg sender. Eller også skal jeg lige forklare, hvad det her er. 27001, bare lige for kort at sige det, inden vi går i gang med, hvordan man virkelig skal gribe den her opgave ind, så skal vi have nogle grundbegreber på plads. 27001 er den standard, man bliver certificeret i forhold til som organisation. Det er den standard, der definerer kravene til et ISMS, et Information Security Management System, på dansk et ledelsessystem for informationssikkerhed. Så når organisationer siger, at de er certificeret efter 2, og 3, og 4, og 5, så skal ikke tro, at det er 27001, vi kigger på. Det er den, der er interessant. Det er, at den af flere grunde kommer til at nævne det. Og det vil vise, at den er en del af et større hele. Den er en del af en familie af standarder,
Der er en teknologiliste i toppen, der hedder 27.000, hvis man ønsker. Der er leverandør til den offentlige sektor. Så ja, som gerne selv vil være 27. Ja, man kan sige, den offentlige myndighed er, som det jo er i Danmark, ikke underlagte krav om, og ikke underlagte krav om basaliseret. De skal blot anvende standarden. De har ikke tænkt sig at gøre andet end anvende standarden, men de har så skubbet et krav videre, der hedder, når vi nu skal arbejde med den her leverandør, så er det lidt nemmere at sige, at de er certificeret. Så skal vi ikke bladre alle deres dokumentation igen.
det sker jo desværre, eller desværre, men det er måske ikke rimeligt, men det er jo det, der sker. Så det er status. Men det sikrer jo ikke ret meget for kundens egne processer. Altså, det kan jo være rådighed, som jeg siger. Det kan. Men jeg kan give dig vidsthed for, at det her det er ikke ting, det sker. Det er måske kundens fejl. Det er måske kundens fejl, fordi hvor er der alignment henne i den måde, vi tænker sikkerhed på? Det er spændende sagt. Ja, du kan høre dig. Yes. Første punkt, jeg nævner, det er ledelsens opbakning. Kenneths chef, Tom, han er en vanvittig travl mand, skulle jeg sige. Og derfor er hans budskab til Kenneth også på det her, at nu er vi blevet mødt med det her krav fra vores kunde, og det er vi nødt til at få ind under huden. Vi skal have 27.001 implementeret, så vi på et tidspunkt kan blive certificeret. Kenneth, du har ansvar for at løbe den her bold. Jeg har ikke tid eller lyst til at høre mere om, hvordan det ser ud, andet end at når der er gået et år, så kommer vi i mål med det her. Prøv at lade være med at forstyrre resten af huset. Du ved, at vi er travlt med at lave nogle af de tools, som vi skal bruge til den videre forretning. Du er lige til mand. Det her det er 27.001. Det må være et område for dig. Det er ligesom, at vi siger, det er ophavet til at vi går i krig. Kenneth kan godt lide at bruge engelske termer, så han har styr på det her, mener han, og hans præmis for at sige, det er jo selvfølgelig, at han har arbejdet med IT lige siden han var 14 år. Og hans ledelse har jo som sagt ikke tid eller indsigt på området, så hvorfor skulle det ikke være ham, der gør det her? Så han løber den bold imod, der vil sige, at få det her implementeret. Det er jo frisk. Og det er muligt. Og det er ledelsesinformationssystemet, der skulle implementeret. Nu må du jo ikke sige, hvad der står på din næste slide. Lad os prøve at kigge lidt på, hvad det egentlig standard, der stiller krav om her, når vi taler om at sikre lederskab eller ledelsens engagement og se de forskellige oversættelser. Kapitel 5 i standard, når vi kommer igennem alle de kapitler, der er relevant. Jeg sagde til jer, at når man kigger i en standard, så skal man bladre op på kapitel 4, for det er der, hvor kravene står fra kapitel 4 til 10. Der er ikke noget krav om kronologi i forhold til, hvordan man griber den her opgave an, altså fordi krav ind under huden eller ind i organisationen. Det er der far from, så det skal man ikke tro. Og derfor springer jeg også lidt i det, men jeg skal nok komme igennem både kapitel 4 til 10, så no worries. Kapitel 5 stiller krav om lederskab og engagement, og det er nogle højtflyvende, sådan lidt forblommede sætninger, der står i en ledelsesstandard, men det er noget med, at man skal sikre kommunikation om ledelsessystemets fortræffeligheder og bevæggrunde for, hvorfor vi gør det her. Det er noget med, at der skal tildeles ressourcer, der skal sikre strategisk forankring. Og så er der et ledelsens formaliserede commitment til, at vi gør det her. En politik, en informationspolitik, som skal skrives, som ledelsen jo underskriver og er afsender af. Og en politik, som alle medarbejdere inden for det her ledelsessystem skal gøres bekendt med. Ledelsen definerer roller og ansvar, og har naturligvis rådrum for at uddele det her. De kan jo ikke sidde og lave tekniske kontroller, det er ikke det, vi mener. Men ledelsen skal gå forrest i det her, de har et ansvar, og i tilfælde med Kenneth, jamen der har vi lidt flere, vi har lidt problemer. Nu nævner jeg et af dem, som måske er mest interessant, det er jo, at hvis det her, hvis vi skal gøre det her, så er der nogen, der skal godt så tænke, jamen hvad kommer det til at koste? Det er der jo i virkeligheden ikke nogen, der ved endnu, men det er jo den første indledende gymnastik for Kenneth, det er at finde ud af, hvad er det, vi vil med det her, og så få lavet den analyse, der gør, at vi ved, hvad koster det for i vores organisation at få, at få en passende informationssikkerhed på plads. Så det er jo det er jo, at ledelsen er nødt til at gå ind og sige, godt, i kraft af vores vision, vores strategier, vores værdier, altså vores, hvad vi kalder corporate policy, så må vi prøve at finde ud af, hvad betyder det i forhold til informationssikkerhed og håndtering af risici? Hvad er det, der så skal være i vores politik? Det kan kæmpe ikke beslutte. Det er jo en strategisk beslutning. Det er, som det blev sagt her, det er et ledelsessystem, det er et ledelsesstandard. Ledelsen, topledelsen skal man bruge. Det er noget af det, man har brugt meget tid på at rette til i stort set alle ledelsesstandarder, at det hedder topledelse. Fordi det her handler om forretning, det handler om at afsætte ressourcer til at gøre det, der er nødvendigt. Og sådan en struktur og indhold og udfordringer, så kan politikken og tone se i politikken. Det kommer til. Yes, det er jo det vigtigste. Så noget af det første, man skal gøre her, hvis man var kendt, der havde været på et kursus, der var blevet sat.
det var måske at finde ud af, hvad er det, vi virkelig vil med det her? Hvad er målsætningen? Godt. Vi har en kunde, som stiller det her krav. Hvad skal det ellers kunne gøre for os? Hvad har vi selv af risici i organisationen, som vi skal håndtere? Er der nogle ting omkring styrkelse og prioritering, som vi kan trække ind i det her? Hvad vil vi med det? Vi er nødt til at starte med at få lavet den grundlæggende analyse. Og så rent praksis, det skal jeg gå så meget ind i. Så er Kenneth nødt til at starte med at begynde at lave grundriset til en business case. Det her er et projekt, hvor han i virkeligheden ikke kender ressourcekravene endnu, fordi det kræver, at man har lavet den analyse, der siger, hvad er det, vi gerne vil beskytte, og hvad er vores risikoappetit eksempelvis. Så der skal laves en business case, hvor nogle af de her ting begynder at skal fyldes ud. Lige så vel som der skal laves en projektplan, hvor vi jo begynder at sætte grundriset for, hvad er organisationskrav til det her? Skåbet, politikken, og så en reel risikoplan, det kommer til det senere, og design af selve ledelsessystemet. Så de her helt grundlæggende betragtninger omkring projektledelse skal naturligvis ombord til at starte med. Det er helt afgørende. Politikken, jeg giver lige ved det. Det er et dokumentationskrav i standarden, at der skal være en informationssikkerhedspolitik, som topledelsen afsender af. Her er nogle af de ting, der må forventes at stå i den. Det er ikke noget langt dokument. Det er et dokument på et par sider, en halv side. Hvor man helt kortfattet siger, hvad er det, der skal kunne for strategisk, og så har man nogle referencer til roller og ansvar, og referencer til, at man laver risikostyring. Så den del skal naturligvis på plads. Det havde været sundt, om Kjellet havde kastet sig over det. Henvisning til Digitaliseringsstyrelsens hjemmeside, hvor man har både nogle vejledninger til det her, men også en række skabeloner, og to skabeloner. En lidt længere og kort, jeg plejer til at sige kort, så kort, fordi hvad er det med politikken? Jo, alle medarbejdere skal være gjort bekendt med og forstå, hvad deres ansvar er. Så kan det ikke blive noget, vi har en 14-sider lang tekst, der er sådan reminiscenser fra en til sikkerhedspolitik eksempelvis. Ja, helt konkret, jeg plejer at sige, hvorfor er det vigtigt med ledelsens ansvar? Det er det, fordi hvis ikke vi har forholdt os til, hvilke politikker, der er vigtige, det kan selvfølgelig godt være, at det er IT-chefen under, der i forhold til den første her skal hoppe ind, men hvis ikke vi eksempelvis har en politik for adgangskontrol, så ender vi meget hurtigt i en situation, hvor vi kan tage fortrolighed i forhold til vores informationer. Hvis vi har en uklar rollefordelelse, så kan vi jo se, hvordan det kan gå galt lidt om den sag, nej, lidt af det næste, omkring informationsadskillelse og sletning af vigtige oplysninger, og så har vi tab af integritet, altså noget, der er blevet slettet eller ændret voksløshed. Og har vi ikke en uddannelsesplan, det er i hvert fald en ledelsesopgave at finde ud af, hvor mange kroner vi kan bruge på, sikre de rigtige kompetencer, så kan vi nå en situation, hvor folk ikke ved, hvad en god adfærd er, når man går på internettet. Vi downloader noget under programmet, og før vi ved af det, så har vi ikke adgang til vores system, og der står et eller andet blinker, der siger, at det koster 500.000, hvis du har adgang til dit system. Så der skal ikke så meget til, før vi kan se, hvorfor det handler om ledelsesansvar. Det er uanset, hvor teknisk det bliver. Tager man fat i Center for Cybersikkerhed og deres 6 bedste råd til det her, så starter de med at sige, jamen ledelsens engagement. Det er selvfølgelig nøglen, så vi undgår at være i en situation, hvor vi i et eller andet omfang tager til. Forankring af processen. Det er sådan lidt luftigt. Ja, vi skal have forankret vores processer, så vil det nogle gange være nemmere. Og, altså nu prøver jeg at give en idé til, hvordan vi kan fejle totalt med det. Kenneth har fat i her og siger, at vi skriver den sikkerhedsombog, nu skal vi skal have styr på 27.000, så må den være sikkerhedsombog. Og den lille organisation, som vi kender arbejder med, de har trods alt taget noget medicin på det område, så de er faktisk 9.000 ansatte. Det ved Kenneth godt. Han er IT-mand, så kvalitet det er måske ikke lige hans område. Og derfor tænker han, i hvert fald forstået på den måde, at kvalitetschefen har et eller andet område at arbejde med, så hvorfor skulle Kenneth interessere sig på det? Han skriver en ny område, det er, at vi behøver. Det bliver lidt en ordentlig opdrejning, men for ham er det også vigtigt, at alle ting i IT-procedurer, de kommer i den her. IT, og vi er lidt ligeglade med, hvad der foregår omkring vores 9.000 ansatte. Hvad siger standarden omkring det område? Forankring af processer. Lidt tilbage til noget af det, jeg sagde før. Her er vi i kapitel 4, det første, hvor der er noget krudt i standarden. Der stilles et krav om, at man som organisation har forholdt sig til sine interne og eksterne forhold, siger man. At man i virkeligheden kender formålet med, at man griber til et ledelsessystem med funktionssikkerhed. Man skal have afdækket interessenternes, de vigtigste interessenters behov og forventninger. Hvad betyder det så, at man skal til at have interessenteranalyse? Det skal man måske.
bestemme omfanget af vores ledelsessystem for informationssikkerhed. Hvad er skåret for det? Gælder det både i Bredegade og i vores kontor i Glostrup, eller gælder det for samtlige medarbejdere? Hvad er, hvor meget er det, vi ligger ind under det her såkaldte ledelsessystem? Og så er der sidst men ikke mindst et kapitel, der stiller krav om, at vi gør det her ved at anvende en PDCA, en Plan Do Check Act model. Hvad vil det sige? Jo, for dem er der sidder IT, det er noget med Continuous Service Improvement. Altså, vi bliver aldrig færdige, når vi sætter noget, når vi planlægger noget, sætter det i drift, evaluerer på det, så forbedrer vi vores måde for at rette de fejl, vi har lavet i første omgang. Så alle de tiltag, vi laver på basis af 27.000, skal vi indtænke i den her Plan Do Check Act cirka på nye cykel, som vi lavede. Der var noget omkring 9001, at man i Kenneths virksomhed altså har den inde under huden. Så hvorfor er det lidt forfejlet at ikke iagtage den del, eller nogle kommentarer på det? Der var nogen, der rystede både allerede, der nævnte, hvad er det, der sker, hvis ikke man forholder sig til, at man allerede er certificeret i en ISO-ledelsesstandard? I bedste fald, så nøjes du med at lave det samme arbejde flere gange. I bedste fald forvirker organisationen, så der slet ikke kommer noget af at ødelægge det, du har arbejdet tidligere. Skal du have en mikrofon? Helt rigtigt. Årsagen til det er, at hvis man kigger i de ledelsesstandarder, der er kendt, det her 9001, 14001 for miljøledelse, 20.000 for service management, det er ikke så mange, der tager tid i det, men principperne er jo ikke noget uden det. Statens IT er der. Men hvis man kigger på de standarder, så er indekset, altså, eller indholdsbetegnelsen er fuldstændig identisk. Man har lavet sådan en fælles high-level structure, og mange af de krav, der står, er jo fuldstændig generiske. Kravene til ledelsens engagement, som jeg gennemgik før, kravene, som vi lige har set på, at vi har forholdt os til interessenter, at vi forholdt os til, hvad er formålet med det her, sådan en meget rocket science, men altså en opgave om at få lavet en behovsanalyse, kan man sige. Så der er en mængde af enslydende krav på tværs af ledelsesstandarder, som betyder, at vi kan bestemt ikke gøre, som Kenneth gør og siger, 9001, det handler om kvalitet, det er lidt lignende. Nej, tværtimod, så skal vi se at færdig vores kvalitetsansvar, og sige, hvad er det, I har gjort på det område? Hvordan har vi fået det ind under huden? Hvem er det, der mødes månedligt eller kvartalsvis og taler kvalitet? Hvordan er det internt ordnet? Hvad med ledelsens gennemgang? Hvordan foretages det? Altså, hvordan arbejder vi med risikostyring? Fordi vi skal ikke tænke, som det bliver nemt, vi skal ikke til at opfinde dybt til landet igen. Hvis vi har en praksis ind under huden, så skal vi bruge den. Hvis vi har en måde at dokumentere på, så skal vi bruge den. Så der er altså en ISO-principper, som ligger på ledelsesstandarder, der er så ens. Det betyder også, at de opfyldelsen af de krav, der er i ledelsessystem, overlapper utrolig meget. Så det skal vi have. Naturligvis. Vi skal forholde os til vores organisationskarakteristika, som ligger sådan her behovsanalyse. Nu havde vi folk, der havde talt om forretningsmål før, det var noget, det var ledelseskærende brug. Så afdækker vi, hvor mange forskellige ledelsessystemer vi allerede har ind under huden, for at finde ud af, hvordan gør vi det, for det forandret. Og så kommer vi selvfølgelig ud om at sige, hvad er gældende lovgivning på området, hvad er interessant lovgivning. Vi skal have fat i vores jurister og sige, der er noget med noget persondatalov, der er en forordning, der kommer ind på et eller andet tidspunkt, og så der er en sikkerhedsbekendtgørelse. Der er nogle elementer, som vi skal fatte i. Måske er der også nogle branchekrav i en måde, vi gør ting på, fordi vi er et energiforsyningsselskab eller arbejder med miljøet. Så vi er nødt til at finde ud af, hvad er de der ultimative krav, som vi uanset hvad vores risikovurdering må sige, er nødt til at forholde os til. De skal inddrages. Det her er altså nogle af de karakteristika, der er med til at bestemme, hvordan det her ledelsessystem ser ud, og det er jo med til at bestemme, hvad vi skal beskytte. Hvad er det, der er vigtigt at beskytte? Jeg kommer tilbage til, hvad er det der med informationsaktiver. Så noget af det første, vi virkelig skal lave, det er, vi kan også have taget, hvis vi kommer fra handelshøjskolen, så havde vi lavet Porter's Five Forces. Det her, vi skal have en SWOT-analyse, fordi der står i standarden, at vi skal holde os til interne og eksterne forhold. Hvad er så mere naturligt end at sige, i forhold til det projekt at implementere 2001, hvilke fordele kan det projekt give os? Hvilke udfordringer står vi overfor? Hvilke forhold kan projektet udnytte? Hvilke elementer udgør en trussel på projektet? Det her eksterne niveau, nu er der nogen, der allerede har nævnt en personlighedsforordning, det var måske noget, man, det her, vi stiller over for det krav, det kan vi måske udnytte lidt ved at få 27.001 implementeret. Og når vi selv kigger på det her i dansk standard, vi er 9.001 og vi er 14.001 certificeret, vi er i gang med 27.001, så
Vi tager snart vores egen medicin. Der er en af de udfordringer, vi står overfor, er, at vi er en organisation med forskellige datterselskaber. Vi har også miljømærkning, dem der står for Svanemærket in-house, og vi har en overvejelse om, at de skal være en del af vores ledelsessystem. Og det er selvfølgelig en udfordring, hvis de ikke skal det, fordi de er på samme etage og sådan noget. Så det er for at give et eksempel på noget af det interne, der kan være en udfordring. Forhåbentlig har vi den styrke, at vi er nogle stykker, der mener at vide, hvad 27001 er, men lad os nu se. Vi skal lave en interessentanalyse. Igen, standarden siger, at vi skal forholde os til de her ting, vi skal forholde os til vores vigtigste interessenter. Den siger ikke, hvordan vi gør. Så vi kan i virkeligheden vælge at tage et bredt udsnit af vores virksomhed, og sætte mit lokale og sige, at sætter en gule post-it, og så fortæller I os, hvem der er en vigtig interessent. Interessenter er sådan noget som interne medarbejdere, en bestyrelse, noget lovgivning, medier, leverandører, kunder forhåbentlig. Jeg har arbejdet med virksomheder, hvor det er interessant at lytte, hvor kunder ikke kommer på, så må vi jo prøve igen, så er der jo et eller andet, der er gået galt. Så kendte vores eksempel her, han må jo gerne være gået i gang med en interessant analyse, og det kunne også være, at det var en teknik, hvor han gik ind og spurgte i forhold til det her projekt, hvem er negativt indstillet, hvem er positivt indstillet, hvem er passiv, og hvem vurderer som at være aktiv, blandt dem de skønner, der er vores vigtigste interessant. Jeg har set virksomheder, der siger, jamen, vi har haft den her kamp med at finde ud af, hvem der er de vigtigste 10 interessenter, og så er vi bagefter gået i gang med på en skala fra 1 til 5 og sige, hvor meget magt har de, hvor meget interesse har de i projektet. Så finder vi nogle tal på det, og så har vi en idé om, hvordan vi skal gå til dem, og hvor meget de skal inddrage. På samme måde som at følge den udsagn her kunne betyde, at vi finder ud af, hvordan informerer vi, hvordan inddrager vi, hvordan orienterer vi, hvordan hører vi. Det er jo nogle eksempler på, hvordan vi griber den opgave. Så kunststykket til at starte med, når vi arbejder med 27001, det er virkelig at finde ud af, hvad er formålet i forhold til informationssikkerhed. Og det gør vi altså ved at kigge på vores organisations karakteristika, og kigge lidt udad til at sige, hvad siger interessenter, vores vigtigste interessenter, hvad er det for krav, de stiller til. Ikke rocket science, men det tager bestemt tid at få gjort det her. Og igen, der skal vi glæde os over, at vi arbejder med ledelsessystem, så vi kan komme rundt en gang mere. Og igen, jeg gentager lige mig selv, for dem, der lige kommer ind senere. I får de slides, jeg bruger, så lad være at skrive for meget ned, medmindre det står. Jeg nævnte før, at vi skal afgrænse vores ledelsessystem. Vi er nødt til at finde ud af, hvilken del af medarbejderstaten skal være en del af det her. Hvis vi nu gerne certificeres, som jo er tilfældet hos Kæmpe, er det, nu taler om, at de leverede nogle IT-tools, det var et tænkt eksempel, til en offentlig myndighed. Det kunne da godt være, at det var IT-afdelingen, man skulle starte med at få certificeret. Så det er jo en afgrænsning, og måske sidder de på en specifik lokation, så vi kan glemme det kontor, vi har i Viborg. Det er vigtige oplysninger for en certificeret myndighed, og det er også noget, der gør det her lidt nemmere for os selv. Og så er den måske lidt svære del her, det er at få afgrænset, hvilke systemer er med i det her. Hvilke IT-platformer ligger inde og udenfor det ene ledelsessystem, som vi tager det. Den er måske den sjoveste, når der også sidder nogle her, der har været dybt forankret i IT-verdenen så længe. Jeg tror ikke, at det er nødvendigvis, hvor jeg har blevet, så I ved det nok, jeg har lavet med det i hvert fald. Jeg kan ikke gentage det nok. Det er skidt med IT-sikkerhed og informationssikkerhed. Kenneth, han har lavet en maveplasker på den her, han falder fuldstændig i, fordi han starter med at sige, jamen altså, det her er 27001, det handler om IT, det sagde han før, ikke? Og vores IT-chef har en liste over samtlige IT-aktiver, ikke? Vi har lavet noget solid asset management. Så det eneste, han skal gøre det er at sikre, at organisations IT-sikkerhed er i top. Han bruger den her aktiv liste, altså overalt, der hedder software, netværk, program, og så er det den, han arbejder udefra. Og som man selv siger, har vi styr på teknikken, spiller op i tiderne, og er netværket og beskyttet, jamen, så er vi home safe. Problemer på det her? Jamen, når man kigger på 27001, det er måske der, man nogle gange starter. Når jeg normalt underviser det, så er vi som regel herinde. Fordi der starter vi jo med at sige, jamen informationssikkerhed, det er en lidt større paraply. IT-sikkerhed er en rigtig, rigtig interessant og vigtig del af det her. Den bliver jo ikke mindre vigtig af, at alt, hvad vi efterhånden har af følsomme og kritiske data, flyttes digitalt op og digitalt. Så vi skal have styr på vores e-mail, vi skal have styr på vores hjemmeside, vi skal have styr på vores videoer, hvad vi nu må have, for så alt, der ligger digitalt, for så vidt, at det er noget, vi vurderer er af en vis værdi for vores organisation. Igen, sondring imellem data og information. Vi taler information, fordi det er noget, der opnået en betydning værdi for virksomheden. Så som så mange andre forretningsaktiver skal det beskyttes. Informationssikkerhed.
er naturligvis rigtig, rigtig glad for IT-sikkerhed, men har jo en bredde i den i sin forståelse, der betyder, at de udprintede linjer på bordet, den samtale, vi har, det der nu optages her, som jeg glæder mig til at se, det skal beskyttes. Vi skal jo tage stilling til. Jeg plejer at bruge et eksempel, at hvis jeg har sådan en uskik med at tage min værter med, når jeg er ude at handle og smide den på forsiden af min bil, så vil de til sikkerhedsfolkene måske sige, at det var ikke det smarteste at gøre, kammerat, men vi sørger for at lægge noget kryptering og noget password-politik ind på det her, og derfor betyder det, at hvis nogen sker den her, så kommer de ikke ind, og vi sørger også for, at hvis det endelig sker, så har vi styr på segmentering af netværk, og vi har noget backup, så på den måde er der mange foranstaltninger. Og informationssikkerhedsfolkene vil sige, at det lyder rigtig godt, men skulle vi ikke prøve at starte med at forholde os til, hvad er det for en værdi, vi egentlig taler med? Hvis det er Anders Lenovo-computer, så er det måske 4.000 kroner værd, skal jo vedskrives. Og det, hvis den information, der ligger på den, ikke er kritisk eller følsom eller ulig på nogen måde, så er det måske ikke, at vi skal gøre så meget. Jeg tror nu nok, de vil nå frem til, at de tiltag, som IT-sikkerhedsfolkene nævner her, folkene nævner, det er nogle, som vi generelt er glade for at få plads. Men man kan også sige, skulle vi prøve at uddanne Anders lidt i en ordentlig adfærd omkring sine funktionsaktiv. Så skal vi lægge noget uddannelse på ham og korrigere lidt i hans adfærd. Måske skal vi smide noget jura oveni og sige, du er altså lige nødt til at underskrive vores informationssikkerhedspolitik, det glemte du ansættelse. Så den del skal vi også have på. Så værktøjskassen bliver altså også lidt større end den informationssikkerhed. Og hvad er det, vi beskytter imod her? Jamen, vi skal beskytte vores informationsaktiver. Dem kommer jeg tilbage til dem lidt, hvor de er henne. Vi har allerede en idé om det, hvor personfølsomordningen, virksomhedens regnskab og kundeindeks. Den ved vi, jeg kommer tilbage til. Men det, vi beskytter vores informationsaktiver imod, er jo tab af tre forskellige ting. Det er tab af fortrolighed, det er tab af tab, og det er tab af tab. Nu har lavet sådan en fin traktat for at vise, at den ene er større end den anden, men det er bare for at sige, alle tre er ofte i spillet, vi skal til stilling til alle tre, når vi kigger på et givet aktiv. Gennemgå den lige fortrolighed, det har vi en idé om her, så det skal vi bruge for meget tid på. Persondataloven hjælper os også med at huske på, hvad det kan være for noget. Beskyttelse af information og mod uautoriseret adgang eller videregivelse. Integritet, det lyder lidt akademisk, men det handler jo i virkeligheden blot om, at den information, som vi har, helst ikke skal uautoriseret ændres eller slettes. Jeg plejer at bruge et eksempel, hvis jeg sidder hos lægen, så har jeg en forventning om fortrolighed omkring min journal. Jeg har også en forventning om, at de data, som vi nu har adgang til, de er korrekte, så når der skal behandles for forkølelse, så ender det ikke med at save en arm eller ben af. Det er integritetsdelen, sådan på lidt overmål. Og så bliver det jo være sådan, at hvis vi bare skulle forholde os til integritet og fortrolighed, så vil vi låse alt inden. Men vi skal jo også kigge på noget, der hedder tilgængelighed. Vi har jo brug for at komme ind i en bygning. Vi har brug for, at der bliver et nøglekort, det virker, så der kan komme på kontor. Og indfra måske, men når jeg så arbejder indfra, så har jeg brug for, at der er adgang, måske skal der være en fin bevægeladgang og FTP-server, og når jeg er hos lægen, så har jeg brug for, at vi ikke sidder og bruger en halv time på at kunne komme ind og se min journal. Jeg har brug for, at der er en tilgængelighed, ikke? Så det gør sig gældende hele tiden. Og det er jo selvfølgelig det skidsmål, at vi har brug for, at vores systemer er oppe, ikke? At vi kan sagsbehandle, eller hvad det nu måtte gøre, efter vores arbejdsforhold. Så det er nogle vigtige grundregler at få på plads her, det er det, vi arbejder med. Og nu sagde jeg, at jeg vil kigge på, hvad er så informationsaktiver, eller det vi også kalder forretningsaktiver. Jamen det er selvfølgelig information, og det er viden, det der kan sagt, og det der er skrevet ned, og det der ligger digitalt. Men det er også vores kritiske, vores vigtigste forretningsproces. Så nu bliver det lidt forvirrende, men det er altså det 27.003 vejledning til det, jeg siger. De primære aktiver er så også guldbøder, men guldbøder det er noget, vi beskytter ved at gøre noget andet. Det er godt. Og så forholde os til, hvad jeg taler med guldbøder. Så vi skal i virkeligheden, vi skal bruge rigtig meget tid på at have styr på vores egne forretningsprocesser og på den kritiske følelse om information eller viden, vi må have liggende. Og så markerer man altså IT nede i noget understøttelse. Og det er igen for at sige, IT er vigtigt, og ikke for at sige, at IT kommer til at fylde eller hælde smart, om først vi går i gang med det her. Men det er også for at sige, at IT har en understøttet funktion i forhold til vores primære aktiv. Det er jo hernede, hvor vi også har, der kommer sådan en medarbejder, noget personale ind, og hvor vi har vores fysiske rammer. Det er jo hernede, hvor sårbarhederne ligger. Sårbarhederne ligger i vores kontroller eller i vores understøttende aktiv. Så selvfølgelig kommer vi hernede og rundt, det gør vi i den grad. Men vi gør det på basis af de identificerede kritiske forretningsprocesser og vigtigste, mest følsomme og mest kritiske informationer, vi må have.
bare for at uddybe det her lidt, så hvad taler vi om, når vi taler kritiske designprocesser, så taler vi om en kortlægning af de processer, hvis talet grænsen gør det umuligt at realisere organisationens mission. Det der måtte indeholde noget med en hemmelig proces, eller det der, hvis det bliver ændret, så gør det umuligt for os at gøre det, vi nu er sat værd til og levere. Vi kan også se, at nu er informationssikkerhedsstandarden pludselig handler rigtig meget for retning. Det kan godt. Processer, den nævnte her, processer, som er nødvendige for, at organisationen kan efterleve kontraktuelle eller lovgivningsmæssige krav. Det er klart, vi kan ikke bryde lov, fordi vi skal implementere synes. Tværtimod, vi skal starte med at sige, hvad er det hinder, der ligger der. Og så er der information. Jamen, igen, selvfølgelig den information, der i forhold til lovgivning og privacy skal beskyttes. Og den information, der er vital for, at vi overhovedet kan udføre vores forretning eller mission. Strategisk information, som er nødvendig for at nå de strategiske målsætninger. Omkostningstung information, som vi har brugt en krig på for samlet ind. Så det er den kritiske eller følsomme information. Så en opgave for Kenneth her vil måske være til at starte med at sige, hvad skal vi sætte et brevudsnit af øvelse sammen? Måske de samme, som har lavet noget stakeholder analysis, og så blive enige om, hvor er vores kritiske, vores følsomme oplysninger henne? Vi ved jo, at vi skal have nogle jurister på banen. Vi ved formentlig også, at vi måske skal have HR med, fordi der er også nogle oplysninger omkring medarbejderdata og løn, der er interessante. Ledelsen kommer nok heller ikke uden, om de har nogle strategier og andet længere, og skal måske være med til at overse, at vi vil, eller sikre, at vi ikke overser nogle af de vigtigste informationer. Så måske skulle vi starte med at nedbryde vores vigtigste proces og sige, jamen, hvilke aktiviteter løber, hvilke faser er der i, hvilke led er der i vores forretningsprocesser, hvordan indgår information i den del, og hvordan indgår IT organisationen, altså medarbejderne, de fysiske rammer for det her. Det vil sige, vi kan allerede fornemme nu, at den første risikovurdering, vi laver, den kommer måske en gang til at ændre om IT. Den starter med at sige, hvor er vores forretningsprocesser, og hvor er vores information. Men er det ikke sådan, at initiativet på det her område har det med at få et hjælp i IT-afdelingen? Og det bliver pludselig IT-afdelingens opgave at gå ud og prøve at sparke døre ind til forretningen og HR og sådan noget, så I skal altså også vide noget om det her. Og det har ikke noget med IT at gøre. Hvad er jeg i det? Nu laver jeg jo en IT-bashing her, det skal jeg nok stoppe snart. Men jo, det er fuldstændig rigtigt, at bolden skal jo lande et eller andet sted. Og jeg måske har flere offentlige virksomheder i grunden nogle gange et bedre setup, fordi de starter med at vælge en fuldmængde med en mere generisk uddannelsesbaggrund, som skal til at samle data. Og hvis vedkommende bliver nok uddannet i at forstå standard, så er det en rigtig godt gøre. Men ja, det betyder jo ikke, at det hele falder sammen, fordi det er en IT-projektleder, der har fået en opgave, som det ofte er. Ikke IT-chef, men en IT-projektleder lidt længere ned. Så længe vedkommende har et mandat og har en tilgang til topledelsen, og så længe vedkommende forstår det her og kommer bredt rundt, så løser vi nogle af de udfordringer. Ja, det er jo ikke handlet hendes skyld. Det er jo også ofte sådan, at mange virksomheder i hvert fald, det er rent faktisk IT, du finder den største viden om forretningsprocesserne og deres integration. Forretningen har ikke selv et samme viden. Det er ikke nødvendigvis forretningen selv. Ja, altså, nogen har selvfølgelig en forretningsudviklingsfunktion, men det er ikke særlig meget. Og vi kommer til at få en snak om det her lige lidt, fordi det er rigtig interessant, fordi der er jo netop også nogle stærke kompetencer i til afdelingen, som gør, at når projektet lander der, som det måske gør for 80% tilfælde, det er måske endda nærmest selv, så kan det have nogle fordele også, hvis man forstår det her. Men vi skal altså kortlægge vores primære aktiver, finde ud af, hvor er de vigtigste forretningsprocesser, og hvilke følsomme, kritiske informationer ligger der i de processer. Så vi skal tegne et landkort. Jeg bliver overrasket over, hvor mange virksomheder, der kommer ud til, der, man kan sige, hvis de sælger sko eller er standarder, hvad vil jeg sige. Egentlig ikke helt er skarpe på deres egen forretningsprocesser, hvordan de forskellige medarbejdere og ressourcer spiller ind. Det bliver jo ekstremt kritisk, hvis man ikke har noget formuleret omkring det her. Hvis man har en medarbejder siddende som rumtapper i et kritisk forretningssted, så er der altså noget, der skal gøres. Men som sagt, IT er altså understøttende for det her. Og det betyder jo ikke, at den opgave, der kommer om i forhold til sårbarhed omkring IT, den bliver mindre end den kunde, fordi et lille stykke programmer kan måske vælge en kritisk forretningsproces. Derfor har vi brug for IT med, selvfølgelig. Men det er med udgangspunkt i vores forretningsbestemmelse. Vi kommer tilbage til organisering. Tekniske løsninger på det her. Nu er det sådan, at Kenneth han har nået til den erkendelse, at det ikke er gjort med en stor fil til sikkerhedshåndbog. Og det er han nået til, fordi han kan se, at han har været i standarden, og det er jo så kom i gang med det. Og der kan se, at der står noget om risikostyring.
Og det udfordrer ham lidt i forhold til, at han egentlig allerede har lavet det her fine kompendium, som han knap nok kan stoppe ned i sin skuffe. Så hvor han på den ene side egentlig er meget glad for alt det, han har fået beskrevet i sin IT-sikkerhedshåndbog, så er han også nået til den erkendelse, at det vil være godt med et stykke software. Han har fået noget, der hedder ISO 27000 Excellence, som han har købt, og som han har tænkt sig at bruge det her. Og det er et program, som jo vist nok, sådan som Kenneth forstod det på salgspersonen, suger data til sig. Så på den måde kan det jo holde styr på nogle af de ting, der skal løbe. Og det er selvfølgelig også noget, der er gjort, fordi han har læst i standarden, der står, at standarden stiller krav til etablering af, som jeg sagde før, et ledelsessystem med informationssikkerhed. Et ISMS system. Så det der 27.000 eksempel skulle måske besvare systemkrav. Lad os prøve lige at få styr på, hvad det er, for nu har nævnt nogle gange. Jamen, altså definitionen af ledelsessystem på informationssikkerhed, jamen, det er en struktureret tilgang til at nå organisationens tilgang til organisationens informationssikkerhed for at nå forretningsmål. Det vil sige, at det er jo i virkeligheden en paper exercise. Det er en adfærd, vi skal have forandret i vores organisation. Så vi starter med at få styr på nogle målsætninger, og så etablerer vi nogle politikker, procedurer, vejledninger, hvad vi måtte have brug for at nå de erklærede målsætninger. That's it. Det er baseret på en risikovurdering, som selvfølgelig skal iagttage organisationens risikoaccept til at kunne styre risici effektivt. Og så er det, når vi taler 27.001, så handler det selvfølgelig om at kunne identificere nogle velegnede krav til beskyttelse af informationsaktiver og egne foranstaltninger til at sikre de informationsaktiver. Det er det, det er. Definition. Ledelsessystemet for informationssikkerhed bevarer fortrolighed og tilgængelighed ved hjælp af en risikostyringsproces, som sikrer, at interessenter har tillid til, at risici håndteres på nogen måde. Så vi har talt om interessenter, og vi har talt om fortrolighed og tilgængelighed. Vi mangler at tale lidt om risikostyring. Men der er altså en processuel tilgang til det her, og igen, det er en synoptiktest, jeg har på her, jeg prøver lidt at forklare, hvad der står. Vi tænker i sådan en jeg tror, det hedder en Mario-model, også at sige en processuel tilgang lærer af det her. Den der hedder, vi aldrig bliver færdig til, men også kender selvfølgelig bare processmanden der. Vi flyder nogle input ind i det her omkring interessenters ønsker og krav og forventninger, organisationsmål, nogle lovkrav, nogle også kontraktuelle krav, hvad vi må have i aftale med leverandører. Det er det, der er med til at forme det input, der bestemmer, hvad det er, vi skal gøre, hvad er det forhandlinger, vi skal sætte i gang, hvad er det, vi skal planlægge, hvad skal vi evaluere og forbedre på. Sagt anderledes, hvad er det for aktiviteter, som løbende skal styres og forbedres? Og det vil altså sige, at det er herinde i processerne, at vi lægger nogle kontroller ind, eller nogle foranstaltninger til at sikre, at vi får en informationssikkerhed forhåbentlig på et tidspunkt i henhold til vores modtag. Så det er den tanke, der er bag her. Og derfor udfordrer vi selvfølgelig, når Kenneth køber et stykke software. Jamen, fred være med det, men det er jo et sted, hvor du kan. Jeg skal jo ikke nævne nogen navn, der findes en del i markedet, og det kan være et glimrende sted at hente inspiration og få overblik. Nogen får det bedre, men det er ikke selv lagt. Men det suger ikke dataen. Jeg har i hvert fald set et eksempel på et sted, hvor der fødes data ind, som løser den her opgave automatisk. Så man skal bare være meget opmærksom på, at ikke at tilføje et stykke teknologi, som alle nu skal til at blive bekendt med og lære at få ind under huden, hvis man allerede har en adfærd, nogle processer og praksis, som man jo har også kendt. Man har jo lige 1001 på plads, fik vi at vide. Jamen, så skyder man måske sig selv i foden. Så jeg vil i hvert fald sige, vent lige lidt med det her. Og så tror jeg faktisk, jeg har gjort det sådan nu, at jeg har sagt pause omkring, men det synes jeg, vi skal gøre. Så 2 minutter over, ja, jeg venter lige på det selv, der kommer pause. Så må vi få en kop kaffe og sådan noget. Det. 2 minutter over 5, så går vi i gang i 3 for sådan cirka 10 minutter. Godt, bedst. Ja, tak for åbent.
Ja, men den kommer nu. Okay. Var den på før, eller? Det hoppede fra på. Det var lidt mærkeligt. Jeg kunne se her på.
Er jeg på? Vi er klar? Godt, okay. Ja. Vi havde lige en snak over kaffen, som jeg synes er vigtig, omkring certificering og de krav, som offentlige myndigheder kan stille. Fordi offentlige myndigheder skal jo ikke selv være certificeret. Det vil ikke være et krav, man vil trække ned over dem. Og på samme måde kan de heller ikke formelt set trække det krav ned over en kunde. De kan sige, at du skal være certificeret eller tilsvarende. Og det er jo det, man selvfølgelig møder, og det betyder jo, at en del virksomheder tolker det her som, så kaster vi os over den fulde pakke, det er vi nok nødt til. I Kenneths tilfælde, så er det jo vigtigt, end det, man har gjort, og det, vi skal til at kigge på nu, det er den del, der handler om risikostyring. Og det vil sige, det er i virkeligheden, det er tandhjulet i alle ledelsestandarder, og det er det, man er nødt til at få styr på. Jeg tror allerede, jeg fik fortalt jer, at Kenneths afsæt til det her, det handlede meget om IT, og han havde jo den her liste fra IT-chefen, som han begynder at stille skarpt på, og hans udgangspunkt er selvfølgelig her, at vi er nødt til at kigge efter de trusler, vi jo kender fra dagbladene, hvad jeg vil sige. Den ene ransomware-sag efter den anden, som eksempelvis har ramt både kommuner og offentlig sektor og alle de private virksomheder, som ikke gider fortælle det, men vi ved, det er der. Center for Cybersikkerhed er mere med det lagt i, hvor mere end halvdelen af alle virksomheder blev ramt i 2015, tror jeg det var i Danmark. Kan det passe? Det er i hvert fald det fokus, som Kenneth han har, det er at kigge på trusler i cyberspace. Han har fået videre chefen, at jeg er lidt ligeglad, hvordan det her det egentlig arter sig, men risikoen, den kan du godt vide, kammerat, den er nul. Det er vi kæk, altså det er det der, vi ligger. Jeg er rigtig glad for, at der bliver grint der. Det betyder, at vi kan have en dialog om risikostyring uden at skulle... Vi skal ikke starte med Adam og Eva på det her, godt. Kenneths første runde omkring nærlæsning af de IT-aktiver, der var, og mulige trusler gav ham en rundt regnet en 250 IT-sårbarheder, som han faldt frem til. Så det er jo en pænt stor liste, for sådan at sige det mildt. Ja, en per dag, ja. Vi ved allerede flere af de faldgrupper, der ligger i det arbejde, han har her. Vi ved, at der er en eller anden mangel på risikoforståelse for at forstå, hvordan arbejder vi med risikostyring. Vi lever jo alle sammen med en vis risikovillighed, ellers så kan vi ikke gå på arbejde, eller sende vores børn i skole, eller i øvrigt drive forretning, så det er selvfølgelig udgangspunktet for risikostyring, det er, at vi forstår, at det er en del af det. Der er risici, der er muligheder, og for at vi overhovedet kan stå ud af sengen om morgenen, så accepterer vi en vis grad af risici. Så der er et eller andet, der halter her. Og fordi han allerede nu er gået fuldstændig i IT-mode, så har han en kikkert på her, der er primært fokuseret på tekniske foranstaltninger, eller mulige tekniske foranstaltninger, der kan komme af hans sårbarhedsliste. Det skal vi se lidt mere på. Hvad siger standarden? Jamen standarden er jo så high level på det her, som man overhovedet kan være. Det er den, fordi ISO-standarder er jo lavet til høj som lav, var jeg ved at sige. De skal virke for en femmandsvirksomhed, og for Novo Nordisk, de skal virke for en offentlig kompleks størrelse, og de skal også virke for Kenneths mindre IT-virksomhed. Og derfor så går man ikke ind i standarden og definerer metoder. Den man siger, I er nødt til at vurdere risici, I er nødt til at håndtere de fundne risici ud fra den risikoaccept, der er i jeres organisation. Og så skal I have en proces kørende, hvor I selvfølgelig laver løbende forbedringer på det her, alt efter hvad jeres risikovillighed er i organisationen. Sagt endnu mere kortfattet, I skal forholde jer til sandsynligheder og konsekvenser i forhold til jeres informationsaktiver. Der stilles ikke engang krav i standarden om, at man kigger på sårbarheder eller trusler. Men vi kommer lidt tilbage til, hvorfor man kommer til at gøre det alligevel, når man jo selvfølgelig taler sandsynlighed som et element. Risikostyringsprocessen, som den ser ud, det er jo den vejledning, der ligger til den, der hedder 27005. Den starter med at sige, at vi skal etablere en kontekst for det her. Hvad handler det om? Jamen, vi skal jo starte med at finde ud af, hvad er det, vi virkelig vil beskytte. Det var jo det arbejde, vi har brugt meget tid på nu. Vi startede lidt fra Adam og Eva og sagde, hvad er vores målsætninger? Interne, eksterne forhold, karakteristika, interessenters behov, noget med lovgivningskrav. Så lavede vi en kortlægning af vores kritiske forretningsprocesser og vores følsomme og kritiske informationer. Så forhåbentlig er vi et eller andet sted nu, hvor vi sådan overordnet set har en liste over de vigtigste informationer, lagt ind i de mest relevante, værdifulde forretningsprocesser, kerneprocesser. Og det andet, vi jo så mangler, det er i virkeligheden at finde ud af, hvad er vores metode. For etablering kontekst her handler om, hvad er kriterierne, hvordan vil vi måle på sandsynlighed og konsekvens? Vil vi gøre det, som man gør i forsikringsbranchen, eller vil vi gøre det sådan lidt mere rød, grøn, gul? Hvad er vores tilgang til det her? Der er ikke noget krav, men vi skal selvfølgelig definere det. Og når nu Kenneths virksomhed allerede arbejder med 9001, så kunne det være, at han skulle
tage lidt fat i kvalitetssikringsforholdene og høre, hvad er det for en metodik, vi bruger i dag? Kunne vi ikke trække den ned over det her? Selvfølgelig med den modifikation, at det vi taler om her, det er bevarelse af fortrolighed, integritet og tilgængelighed af vores informationsaktiv. Processen er ellers, at vi identificerer nogle risici, vi analyserer på dem, vi evaluerer, og så når vi frem til en eller anden ark over med en rangering af vores risici, som vi holder op imod kriterierne for risikoaccept. Og igen et eksempel på, hvem skulle lave de kriterier? Ja, lige nu er det Kenneth. Det havde også været sundt, om ledelsen gik ind og sagde, og hvorfor? Jo, fordi det her det kommer til at koste kroner og øre. Nu kan man sige, at ledelsen har jo allerede hjulpet om det, ved at sige, at risiciene må være nul. Så Kenneth behøver jo ikke at holde noget op imod noget. Han ved, at han skal gøre noget med alt. Lad os se, hvordan det ender. Det er nogle gange er det godt at lave et ekstremt eksempel på, for at fange, hvordan det her det går galt. Men allerede nu kan vi godt se årsagerne til, at vi har brug for, at ledelsen sådan set kommer ombord igen, når den her risikovurdering er lavet. Og når vi er færdige med vores risikovurdering, jamen, så kan vi sådan set gå i gang med at finde ud af, hvad det så for foranstaltninger, vi skal tage fat på her, givet vores risikovillighed. Og hvis vi synes, resultatet ser ud af helvede til, det gør det jo i Kenneths tilfælde, så kan det være, at der er noget galt med konteksten, så må vi tilbage igen. Så hvis jeg holder mit processuelle fokus, så er det jo i virkeligheden, for ligesom at vise, hvor betydningen er i risikostyring i det her, så har vi jo virkelig etableret vores mål for informationssikkerhed ved at forholde os til igen, at gentage mig selv, interessentbehov, de interne og eksterne karakteristika, lov og aftalemæssige krav. Det er det, der har genereret en aktiv liste, og det er den aktive liste over vores følsomme og kritiske informationer, det der har en værdi for vores organisation, at vi nu kigger på, når vi skal risikostyre. Så hvordan gør vi? Jamen, vi tager ofte fat i at vurdere på, hvor sandsynligt er det, at noget sker. Hvor sandsynligt er det, at en hændelse indtræffer. Og hvad er da konsekvensen for vores informationsaktiver? Det er ikke anderledes, end det formentlig er det fleste. Det er grundridset på det her. Og når nu jeg sagde, at vi ikke behøver at kigge på trusler og sårbarheder, det står der i hvert fald ikke i standarden, så ender vi jo nok ofte med for at kunne sige, hvorvidt noget er sandsynligt, og i virkeligheden kigge på, hvilke trusler kender vi. Jamen, så tager vi fat i vores register. Der er nogle naturkatastrofer, og der er en risiko for, at det er der måske ikke, men der er en mulighed for, at en strøm kunne gå, det har vi da set tilbage i 90'erne. Og så er der måske det klassiske tyveri, hackerangreb, medarbejdere, der jogger i spinaten. Så det er vores trusselregister, og så kigger vi bagefter på, jamen, hvor sårbare er vi i forhold til de hændelser. Vi kommer jo ikke udenom, at det kan da godt være, at vi har en trussel, der hedder tyveri, men hvis vi er Fort Knox, så er det jo ikke sikkert, at vi er sårbare, og så er det ikke særlig sandsynligt, at den hændelse, altså tyveri, indtræffer. Så aldrig en trussel uden en sårbarhed omvendt, hvis noget skal være sandsynligt her. Og for konsekvenssiden, jamen der skal vi bare lige være opmærksom på, at vi taler selvfølgelig informationssikkerhed, så vi taler konsekvensen i forhold til, at vores informationer skulle blive afsløret, komme til at ligge, eller noget skulle blive slettet, eller vi taber tilgængelighed i vores forretningssystem. Så ganger vi nogle tal, eller nogle farver, eller nogle bogstaver, eller hvad vi måtte have fundet på her, og så ender vi med at have et billede på, hvad er vores risiko på det område. Det er jo noget, der kan se sådan her ud her. Jeg brugte sådan en 5-trinsskala for sandsynlighed og konsekvens, så jeg har forholdt mig til nogle, ja, vi kommer ikke til at gennemgå scenarierne her, ikke? Men eksempelvis er det et hackerangreb, og så har jeg sagt, ja, hackerangreb, den ligger nok hernede omkring, hvor sandsynligt er det, det er meget sandsynligt. Det ved vi, det siger Center for Cybersikkerhed, og vi har ikke selv oplevet det nu, men det er nok, fordi vi ikke har indfanget, at det rent faktisk er sket, og lige nu er der nogen, der spionerer. Hvad er konsekvensen? Jeg tror, det er her, vi er nede, ikke? Konsekvens kan være rigtig, rigtig stor i forhold til både tab af fortrolig integritet og tilgængelighed. Vi kan jo prøve at tage før jeg nævnte ransomware eksempel, som jo handler om, at vi både har en situation, hvor fortrolighed formentlig går tabt af nogle oplysninger, som der nu sidder en gruppe russiske hacker og snuser rundt i. Vi har også en overhængende fare for, at det ender med, at de sletter hele lortet. Så har vi tabt integriteten, og dermed er dataen jo heller ikke tilgængelig for os. Og i den periode, der det står på, der lukker det ned for alt, så vi kan ikke sagsbehandle. Så taber tilgængelighed også åbenbart. Så det er jo en måde at ramme os på alle fronter. Men det er jo den evaluering, vi skal lave, og nu har jeg lagt nogle farver på de risici, jeg fandt ved at gange sandsynlighed og konsekvens. Og det er jo allerede et udtryk for, at jeg her arbejder med en topledelsen defineret skala for risikovillighed eller risikoaccept, som i det her tilfælde ser sådan her. Jeg tror i hvert fald, den passer.
Men altså, at man har gået ind og sagt, jamen, hvornår er noget på et niveau, hvor vi siger, det lever vi med, det accepterer vi, det er grønt. Hvornår er noget gult, og det betyder så for den pågældende organisation, at måske at vi monitorerer det, eller vi gør noget ved det om et halvt år, eller hvad man nu har valgt at lægge til grund i sine kriterier. Og hvornår er noget rødt, noget vi umiddelbart er nødt til at finde en løsning på. Så det vi har gjort, det er at tage udgangspunkt i vores aktiver, og så sige, hvad kender vi til af trusler? Og er vi i forhold til de forskellige trusler, her er nævnt nogle tilfældige, har vi da sårbarheder i vores organisation, som gør, at der er vej ind, motorvej ind måske endda til vores informationsaktiver, og dermed en idé om, hvad er det for et lag af lim, vi skal lægge ind omkring det. Det er selvfølgelig så nemt at præsentere noget på den her måde, men det er jo det, det handler. Det er ikke helt det, jeg kender det er. Lad os prøve at se, om det bliver bedre, når vi skal til at vælge kontroller. Kontroller, kært barn har mange navne, kontrolforanstaltninger, handlinger til at adressere vores risici. Vi er mitigerende foranstaltninger, der er mange ord på det her. Men vi skal finde ud af, hvad vil vi gøre ved det, vi har fundet. Kenneth, han har lidt ramt en mur nu, ikke? Fordi han har kigget på sine sårbarheder, det synes, han er umiddelbart fint tilfreds. Og så har han også fundet ud af i standarden, at der bagerst i efter kapitel 10, der er sådan et annex med 114 kontroller, og dem skal han jo også forholde sig til, er han nået frem til, eller det vil sige, han er nået frem til, at vi skal jo gøre noget ved dem. Og det har han så gjort, og som man siger, nu forhindrer vi da i hvert fald flere ubehagelige hændelser. Vi skal bare finde pengene. Han har også gjort den gymnastik at sige, hvad koster det så at gøre noget ved de her 250 IT-sårbarheder sammen med de 114 kontrolforanstaltninger, der er i annexet. Der var gudskelov en lille overlap, så han endte kun på 50 millioner. Men det er klart, at det her, det er noget, der giver udfordringer i organisationen, og som er noget, der gør, at chefen Tom igen er kommet på banen og råber og skriger og siger, jeg sagde, at det ikke måtte koste noget. Og på den anden side står Kenneth og siger, jamen du sagde også, at risikoen skulle være nul, og den slåskamp, den kører altså lige nu. Ja, det er Kenneth for at sparke, ja. Den har jeg ikke tænkt det igennem, skal jeg sige. Det kan være næste gang, jeg holder den her vej møde, så kan det godt være, at jeg skal arbejde lidt med det. Men det er den situation, vi er nået til, og det er klart, det koster kroner og øre, hvis man har så ringe risikovillighed. Og så var der også noget med konteksten. Jeg tror, man har fået fat i rigtig mange tekniske foranstaltninger, som man måske ikke har holdt op efter sin prioriterede forretning, altså sin vigtigste forretningsproces. Hvad siger standarden? Jamen, standarden har et kapitel 8, der spiller sammen med kapitel 6. Kapitel 6 sagde, at vi skal risikovurdere, vi skal risikohåndtere. Kapitel 8 siger, ja, det er et action-kapitel, der siger, sørg nu for rent faktisk at få etableret nogle processer, der gør, at du adresserer det, du finder. Så vi skal have lavet nogle planer for, hvordan vi gør noget ved det, der nu falder uden for vores risikoaccept. Så vi skal ned og finde ud af, hvordan risikohåndterer vi på det her. Hvad er det, vi gør? Og det her, det er jo en cost-benefit-tilgang. Vi kan ikke gøre alt. Det tror jeg også er tydeligt for alle nu. Så vi skal prøve at finde ud af, hvor får vi mest ud af vores penge. På den ene ende kan vi selvfølgelig sige, at jamen det er klart, at vi kan jo vælge at lade være med at investere særlig meget i det her. Og acceptere et meget højt risikoniveau. Det betyder, at vi formentlig står i en situation, hvor vi taber værdi af vores aktiver, altså en ret høj omkostning på den del. Vi kan også gå den anden vej, og så betyder det, at den grønne linje den er rigtig, rigtig høj op, fordi så koster det meget for at holde os selv på et lavt risikoniveau. Man skal lige kigge på den her nogle gange, før den giver mening. Men det er virkelig en anden om, det er, at vi, når vi lægger de her to kurver, den lyseblå og den grønne sammen, så prøver vi at finde et eller andet ideal punkt, hvor vi investerer til vores risikoappetit. Igen, lettere sagt end gjort, men pointen er her at sige, jamen, vi skal bruge standarden til at kunne prioritere. Vi skal på et oplysningsgrundlag finde ud af, hvad er det, vi kan leve med, og hvad er det, vi ikke kan leve med. Hvor leverer vi, får vi mest ud af vores kroner og øre. Så kigger vi på vores risici, og så siger vi, jamen, hvad skal vi gøre ved dem? Jamen, der er en fjerde mulighed her, selvfølgelig. Jeg ved, nogen her med det samme sige, hvad med forsikringsselskaber? Ja, vi kan dele risikoen. Yes, det er rigtigt, det er en mulighed. Det gør jo ikke, at den forsvinder, så jeg parkerer den ofte lidt ude. Vi adresserer den jo ikke på den måde, men vi kan gøre det. Men det betyder ikke, at vi ikke taber goodwill, når noget sker. Det er meget vigtigt at sige. Ikke? Så den skal man have den for øje, men jeg nægter at have den med her. Men det er selvfølgelig en fjerde mulighed. Noget andet er jo virkelig at acceptere vores risici. Hvornår gør vi det? Jamen det gør vi, hvis de er i det grønne niveau, hvor vi siger, at det kan vi godt leve med. Det gør vi også, hvis vi siger, at vi står i en situation, hvor vi kan rent faktisk ikke finde en løsning på det her. Vi står i en situation, hvor vi ved godt, at den her risiko er, men vi kan rent faktisk ikke rigtig gøre noget ved det. Eller vi står i en situation, hvor vi siger, at vi kan godt gøre noget ved det, men det koster meget mere, end hvis noget sker.
Vi kan vælge at undgå, det er virkelig det, vi lidt falder på halen og siger, at vi stopper vores forretning. Vi er Arla, vi stopper med at have en forretning i Mellemøsten, fordi nu brænder det på, at det hele er tilspidset. Et eksempel, vi vælger at flytte vores kontorer fra, og vælger at stoppe med at have en forretning i Karibien, fordi de der orkaner, de bliver for mange og for stærke, så det kan vi ikke leve med. Altså vi gør noget helt anderledes. Vi stopper med at sælge på nettet, fordi vi har simpelthen for store tab på svindler. Vi undgår, og årsagen til, at vi gør det, er lidt de samme. Det er i virkeligheden, vi siger, jamen vi kan ikke finde en anden løsning. Vi kan ikke finde ud af, hvordan vi kan ikke finde en kontrolforanstaltning, eller det er blot for dyrt. Det er simpelthen for dyrt i forhold til konsekvens. Og så er selvfølgelig den anden, nu har jeg skrevet reducere, det kan også være mitigere, altså vi gør noget ved risikoen, vi bringer den ned. Nu har jeg lavet sådan et billede af et fly, det er virkelig for at sige, at det er jo i luftfartssektoren, der gør man noget ved det meste af det, man finder, ikke? Det går stærkt. Ikke? Vi accepterer ikke så meget. Så det er nogle af de muligheder, vi har. Og så er der det her med, Kenneth nævnte, at han havde fundet et annex A bag os i 2001. Og jeg skal ikke gennemgå alle de her kontrolelementer, fordi det har vi ikke fået nok kaffe til. Men jeg skal bare sige, at ja, det er rigtigt. Der er de her 114 kontroller bag os i 2001, og det er helt unikt for ledelsesstandarder, man har det her. Men vi har dem med her som sådan en huskeliste, hvor vi i virkeligheden på basis af vores risikovurdering går ind og siger, jamen, er der noget, vi har glemt? Det her er 114 mulige handlinger, som velbegrundet til- eller fravælges, og som vi supplerer for det, med det, vi ellers har fundet, der er vigtigt for vores organisation at gøre. Så i virkeligheden så handler det om, at nu bevæger vi os ind i noget, der hedder et statement of applicability. Det er sådan, at der er et krav til, at virksomheder selvfølgelig risikovurderer og risikohåndterer, men der er også et krav til, at man leverer en samlet liste over alle sine for ledelsessystemet relevante kontroller. Og det starter ofte med, at man går ind på Digitaliseringsstyrelsens hjemmeside og downloader et Excel-ark, hvor alle de 114 kontroller ligger i. Og så skriver man, hvad gør vi ved dem, eller begrunder, hvad vi ikke gør ved dem. Og så tilføjer man i det Excel-ark, hvad man ellers gør, som er relevante kontrolforanstaltninger inden for området. 27.001 og 2 kommer fra 2013-2014, så er det jo ikke sikkert, at man har tænkt på alle mulige kontrolforanstaltninger. Hvad er det her for noget? Men det er noget, som er eksempelvis her stort blevet gentaget. Vi skal have en politik for informationssikkerhed. Vi skal klassificere vores aktiver. Vi skal have en business continuity plan. Det er ganske fornuftige forslag, det er det meste af det, er nok også noget, vi gør. Men det kunne godt være, at vi på basis af vores risikovurdering sagde, det her prioriterer vi ikke. Så måden at bruge annexet på er i virkeligheden at starte med at sige, jamen vi har de 114 kontroller. Vi er nu igen inde i vores Excel-ark, det er et godt sted at starte. Og vi har kigget på dem på basis af, nu vi har lavet vores risikovurdering, så vi har et godt billede af, hvad der er vigtigt og ikke vigtigt. Og vi har valgt at sige, at 84 af dem her skal vi gøre noget ved. Resten går vi jo så ind og laver en velbegrundet fravalg af. Og et velbegrundet fravalg er jo at sige, at vores risikovurdering har fundet, det ikke er væsentligt. Eller lov- og aftalekrav gør, at vi kan ikke gøre det. Vi bryder loven, eller vi bryder en aftale, hvis vi gør det. Eller der er en særlig best practice i vores branche, som gør, at vi ikke vil håndtere det. Og så lægger vi noget mere på, og det er nu, det begynder at blive et sort dokument, vores eget unikke statement of applicability, når vi begynder at lægge kontroller ind, der også er fundet i vores risikovurdering, men områder, man måske ikke har tænkt på her. Det kunne være noget omkring cybersikkerhed, som ikke fylder nok i annexet, bliver lagt ind her. Der kommer nogle kontroller fra noget konkret lovgivning, som vi skal overholde. Der er nogle aftaler med kunder, som tilføjes, og der kommer også lige 11 kontroller fra nogle best practices, som vi har inden for vores branche eller industrispecifikke måder at gøre ting på. Så vi ender med at have sådan et helt unikt sæt af forskellige kontrolforanstaltninger, som hvor noget af det er annex A. Nu har jeg lavet sådan en hardcore version her, hvor jeg har lavet 30 velbegrundede fravalg. Det bliver nødt til at skulle gøre selv. Men det kan da godt tænkes. Det kan da godt tænkes. Der er eksempler på det her. Jeg har ikke selv siddet med en kunde, der var så skarp på at lave fravalg her. Men der er en prioritering, der skal laves, når vi går i gang med det her. Ikke? Når vi finder ud af, hvordan vi kan adressere de her kontrolmål, eller kontroller, som det er, så og finder ud af, hvad de konkrete handlinger, så er det vigtigt, at vi er opmærksom på, at vores værktøjskasse, den er mangeartet. Hvis vi kigger på noget af det, han sagde før, Kenneth, så sagde han en kommentar om, at vi har forhindret, at noget sker. Han har haft meget fokus både på IT, men også på det forebyggende. At han siger, giv mig de her 50 millioner, så skal jeg nok sørge for, at der aldrig sker noget. Det er jo selvfølgelig en måde at sætte ind på, men vi kan jo også vælge at have nogle, skal vi kalde dem detective eller opdagende kontrolforanstaltninger. Og så er der vist også noget, der hedder korrigerende. Og det vil sige, her er nogle kategorier.
for, hvilke kontroltyper vi kan arbejde med, en jobbeskrivelse af en administrativ kontrol. Tekniske, vi sætter et alarmsystem op, vi udskifter vores firewall, ledelsesmæssigt, vi sender folk på awareness-kursus, juridiske, ja, vi laver kontrakttillæg til de ansatte, som adresserer det her. Og så kan vi jo bagefter prøve at forholde os til, hvordan de fordeler sig her. Jeg synes, den her oversigt er god at have, det er, fordi når man sidder med et område, hvor man siger, hvordan er det, vi kan gribe det an, så er det måske meget godt lige at værktøjskassen med og sige, hvad er det mest efficiente at kaste over her. Og når vi taler om eksempelvis hackerangreb, så tror jeg, at dem, der er eksperter, det er ikke mig, de vil sige, jamen fint nok, at vi har styr på antivirus og firewall. Men de fremmeste eksperter har altså fundet ud af, at det sikrer os ikke imod det, der rent faktisk finder sted. Vi har ikke en teknologi i dag, den skal være state of the art, og det sikrer os ikke engang imod det, der kan ske. Så vi skal have rigtig godt styr på at opdage, hvornår det sker, så vi kan begrænse skaden, så vi kan gå ind og korrigere, når en hændelse indtræffer. Vi skal have styr på adskillelse af netværk, vi skal have styr på backup-planer. Det synes vi vigtigt. Og så er der selvfølgelig det element, at hvis vi nu var druknet i tekniske foranstaltninger, som han er kendet, så vil vi også gå ind og sige, det der med uddannelse af medarbejdere, der er et eller andet, der jeg er med på, at vi ikke teknisk kan forhindre det, der sker. Men når vi ser på historisk set, hvorfor de her hændelser er indtruffet, så er vi altså ofte henne hos en medarbejder, også en ferm IT-medarbejder, der siger, jeg klikker sgu lige på det link, det har jeg styr på. Og når en IT-medarbejder gør det med udvidet administratorrettigheder og sådan noget, så er der altså en motorvej ind, og så går det ekstra ondt. Så der er selvfølgelig noget ledelsesmæssigt her, vi også skal iagttage. Men bare for at sige, vi har fire forskellige kategorier og selvfølgelig tre forskellige typer. Og nogle gange så, altså et alarmsystem, er det forebyggende? Ja, det er det vel, hvis man kan se, der står alarm på døren. Er det opdagende? Ja, det er det, hvis der går en sirene i gang. Er det korrigerende? Ja, hvis alarmen hyler, så har vi en forventning om, at folk de skynder sig ud på et eller andet tidspunkt. Så nogle gange er alle elementer jo i spil, ikke? Ja, man kan høre den, ja. Men det kører så tit, så bare, det er meget. Det er samme lyd, som de 10.000. Jeg kom lidt ind på det nu. Der er noget omkring medarbejderinvolvering. Vi ved allerede, at den halter lidt her, fordi Kenneth har fået at vide til at starte med, at han skulle ikke forstyrre andre medarbejdere. Han skulle prøve at løbe den her imod til, og det har han også en ærkaget omkring, så det vil han egentlig være rigtig glad for. Men han er dog, og det vil jeg give ham, han er nødt til at sige, at vi skal trods alt have IT-teamet ombord. De må bare tage vores sikkerhed. Så han har samlet alle techies, som man kalder det, i et udvalg, hvor vi taler IT-sikkerhed, blandt andet trusler og de tekniske behov. Jeg skriver referat, og IT-chefen sørger for, at ansvar og opgaver bliver fordelt. Så der er der noget med roller og ansvar her, sådan noget. Credits given where credits due, det har han styr på. Men der er selvfølgelig også nogle udfordringer i det her, som gør, at jeg jo igen vil sige, at Kenneth er et skoleeksempel på, hvordan vi får udfordringer på det område. Det skal vi kigge lidt på nu. Nu kommer vi tilbage til noget af det, vi snakkede om, og hvor jeg også gerne vil have nogle af fordelene ind i, at vi får IT-folkene ombord her. Hvad siger standarden? Jamen standarden er igen tilpas blød på det her. Den siger, at vi skal finde ud af, hvilke ressourcer og kompetencer, der er nødvendige for, at det her det kan lade sig gøre. Så når vi har vores fine kontrolliste og vores risikohåndteringsplan på plads, så ud af det er vi jo rustet til, og det er jo der, vi er i forløbet nu, at sige, hvad koster det her egentlig? Så vores projektplan har nogle gode informationer nu. Hvilke kompetencer skal vi have på plads? Vi skal have kortlagt det. Hvilken awareness er nødvendig for medarbejderne? Skal vi lige få lavet den der 10 gode råd til god e-mail-skik? Hvad skal der kommunikere sig til hvem? Der var noget omkring interessenter, der skal tales med. Og så er der en del omkring dokumentation. Dokumentation i forhold til kravene i standarden, og selvfølgelig det, vi som virksomhed skønner er nødvendigt for, at vi kan få succes med det. Så dokumentationsdelen, og det er selvfølgelig vigtigt, at vi kan dokumentere, at det her det lever. Men vi er nødt til at være opmærksom på, at standarden siger ikke, det her skal du dokumentere. Den giver nogle minimumskrav, og så siger den, du er altså nødt til at finde ud af, hvad der ellers er relevant. Og hvad det skal være for en type. Har du brug for en politik? Har du brug for en vejledning? Har du brug for en poster på væggen? Det finder du ud af. Du skal blot sørge for, at du har et bevis for, at der er en proces, der rent faktisk evalueres og vedligeholdes. Omkring roller og ansvar, så siger standarden, at overordnet ansvar, det ved vi godt, det tilfælder topledelsen. Allerede der er chefen Tom jo lidt ude på glatis. Den siger også i en af vejledningerne, at det er sundt at udpege en person til at promovere og koordinere processerne for informationssikkerhed. Det er jo virkelig den rolle, Kenneth havde fået. Det var egentlig ikke så skidt endda, hvis hans afsæt havde været lidt anderledes. Ledelsen for informationssikkerhed skal samarbejde for eksempel via et sikkerhedsudvalg. Vi kommer lidt tilbage til det, fordi hvem er det? Hvem skal vi have fat i her? Ejer af risici udpeges. Ja, der er faktisk et meget klart krav om, at vi skal finde ud af, hvem en risikoejer er. Så hvem er det? Når vi nu har vores risikoliste, jamen så er det risikoejerne.
Hvem er det? Er det ham, der sidder og patcher på en server? Er det ham, der risikoejer? Nej, det er den person, der kan bestemme, at nu bruger vi penge på at udskifte og opdatere serveren. Det kunne være en IT-chef. Eller nu sender jeg dig, kære medarbejder, som sidder og vedligeholder serveren på uddannelse. Så IT, eller undskyld, risikoejer, det er nogen, der har nogle kroner og øre bag sig til at gøre noget. Så vi skal højere op i hierarkiet. Skal vi finde aktive ejere? Nej, det står i, det nævnes i en af kontrollerne i en eksamen, men det er jo som bekendt noget, vi kan til- og fravælge, så der er ikke noget ultimativt krav på den del. Og så står der selvfølgelig, at hver medarbejder inden for det her ledelsessystem har et medansvar for vedligehold til informationssikkerhed på arbejdspladsen. Det er jo også sådan noget, man ofte vil have stående i en informationssikkerhedspolitik, at alle, der er med, de er altså nødt til at vide, hvorfor og hvad der sker, hvis ikke de kan finde ud af at spille bold. Nu tager jeg lige den her med, og det er en, jeg har stjålet fra en hjemmeside, der hedder ISU 27001 Security, og den viser en oversigt over, hvor alle de kontroller, der ligger i Annex A, de hører til hen. Og når jeg tager den med nu, så er det for at vise, hvorfor, ja, det er klart, at en del af det her er IT, det er det altså. Men der er altså også nogle kapitler, hvor det helt klokkeklart må være ledelsen, der skal ind og hjælpe os med organisering. Der er noget omkring human resource, det er sådan noget med, hvordan ansætter vi medarbejdere, hvordan screener vi dem, hvordan sikrer vi, at processen omkring deres afskedelse, når det en dag sker, er fornuftig. Der er krav til den fysiske sikkerhed af bygningen. Det giver jo meget mening, det er der, fordi vi ved jo, at informationsaktiver, det kan også være en sagsbehandlingsmappe, vi har liggende på vores kontor. Der er noget, der relaterer sig til kommunikation og marketing, og der er noget omkring compliance, som må være jurafdelingen. Så blot for at sige, når vi skal have samlet vores team omkring det her, så kan vi naturligvis ikke stå i kendet situation og kun have IT-folk. Fordi de kan ikke svare på det her alene. Der er meget der handler om IT, hvor jeg ikke har markeret det. Selvfølgelig er der det, og de vil være en tungvejende del af et udvalg omkring det her. Men vi skal ud bredt i organisationen og få noget risikostyring forankret, og sikre, at vi har et input fra f.eks. HR og fra facility management, eller hvem det måtte være, om hvad er det, der er kritiske, følsomme informationer hos jer. Den her bredde skal sikres. Så når vi kigger på en organisation og på en model for det her, hvor man eksempelvis i den periode, hvor vi har projektet at implementere 27.000 af, så er der måske et projektteam, der består af Kenneth og nogle andre, og som måske lidt ligner nogle af dem, der kommer til at sidde i et udvalg for informationssikkerhed, som altså bliver et fast interiør, nogen der månedsvis eller kvartalsvis arbejder med risikostyring og den taktiske del af informationssikkerhed. Vi har en styregruppe med en topledelse, måske en bestyrelse. Standarden siger ikke, hvem det er, vi skal vælge, men vi har nok fat i nogen, der har et C forrest i deres titel. Det er nok nødvendigt. Men en styregruppe, som kigger på den strategiske del af det her, mødes årligt, måske halvårligt i sådan et management review. Og så har vi resten af huset, som i en eller anden omfang er nødt til at være repræsenteret i det her udvalg, og måske også i projektteamet. Ikke måske. De skal føde input ind til det. Det er helt nødvendigt. Vi har brug for at komme rundt, og nu er det jo bare et eksempel, der er sikkert nogen, jeg har glemt. Men informationssikkerhed, det er jo noget, der har vedgået os alle, og jeg har da svært ved at forestille mig, at vi har enheder i organisationen, der ikke bidrager til vores kritiske forretningsprocesser, ergo, må det ikke, der også ligger nogle følsomme oplysninger i regnskab osv. Så derfor sætter jeg sådan et kryds over IT, og det er ikke fordi IT ikke er vigtigt, det er jo virkelig centralt, at vi finder ud af, hvordan IT-systemerne understøtter behandlingen, varetagelsen af vores ikke alene forretningsprocesser, men også informationer. Men hvis vi parkerer det ned i IT, som det nogle gange sker, så skal vi være opmærksom på behovet for, at vi kommer hele huset rundt. Der er jo ikke noget galt i, at den koordinerende funktion kommer fra IT. Så længe vedkommende forstår, at jeg skal have input fra HR, jeg skal have administration til at forstå, at vi alle sammen skal lave risikostyring osv. Og jeg skal have adgang op i toppen. Giver man den her opgave til en IT-chef, jamen så er der lige pludselig en dobbeltrolle. Vi varetager IT-sikkerhed, vi varetager informationssikkerhed. Det har et skisme, der har nogle udfordringer, som selvfølgelig relaterer sig til, at man måske kunne være tilbøjelig til at tænke i tekniske kontroller, og ikke i det adfærdsregulerende, som gælder hele huset. Hvad skal man bare være opmærksom på? Fordel ved det her? Jamen, det blev sagt før, at der er en ofte måske en viden om, hvordan aktiv og hvordan forretning spiller sammen. Jeg har set hos mange kunder, hvor jeg tænker, det var dog herligt, at jeg sidder og taler med en person fra IT, at de har valgt den person, fordi vedkommende har en fuld forståelse for, hvordan forretningsprocesserne spiller sammen, og ledelsen er også godkendt, at det er sådan, så det fungerer. Og så er der ofte en forståelse for at arbejde med risikostyring. Der er en forståelse for, at nu når vi arbejder med ledelsesstandarder, så skal vi arbejde på et faktuelt grundlag, det vil sige, at vi skal ind og kunne måle på, om vi får noget ud af de sikkerhedsforanstaltninger, vi laver. Der er IT-afdelingen ofte et sted, hvor man er vant til at måle på ting, og kan finde ud af at sætte tal på. Så det hjælper også. Så der er ofte en ret stor værktøjskurve. Der er noget omkring incident management, som jo kan bruges til den brede hændelseshåndtering. Hvis nu vi forestiller os, at hele huset skal til at hændelseshåndtere, det skal de jo nok i et eller andet omfang.
Så værktøjskassen er rigtig stor, så længe man er bevidst om det. Ja, så jeg sagde det jo før, at vi skal finde ud af, hvad behovet er i forhold til kompetencer, i forhold til awareness. Awareness, det er jo noget med at ændre folks adfærd. Et af de ultimative krav er her, at folk kender politikken. De ved, hvad deres eget bidrag er, og de ved, hvad der sker, hvis de ikke kan finde ud af. Og så skal vi ellers på basis af vores fine kontrolliste sige, jamen hvad mangler vi så i huset? Kan folk det, de skal kunne? Måske gå ind og vurdere på en række forskellige områder og sige, ja, lave en gap-analyse og sige, hvad er niveauet nu for vores organisation, og hvor er det, vi gerne vil flytte os hen? Nu har jeg lavet sådan en skala fra 0 til 3, der kører herinde. Det ved jeg ikke, om man er bedst, og nogle af jer vil formentlig sige, der er noget CMMI eller en SPICE-standard 0 til 6, 0 til 5, undskyld, så vi går ind og bruger på det her, for at gå ind og vurdere og teste vores egen modenhed. Man kan tage et IT-sikkerhedstjek på Erhvervsstyrelsens hjemmeside, som Rådet for Digital Sikkerhed også har været med til at lave, hvor man også kan gå ind og lave noget lignende på en række områder og få et billede af, hvordan står det egentlig til. Hvor meget skal vi egentlig investere i uddannelsen nu, fordi det kommer vi altså til at skulle gøre. Krav til privacy. Jeg nævner også den her som et sted, hvor man virkelig kan dumme sig. Det er der jo ikke så mange, der har gjort det nu, og nu siger jeg det på den måde, fordi det, der er selvfølgelig er spændende omkring privacy-delen, det er det, der ligger i den nye persondataforordning, som er på vej, og som alle virksomheder, høj som lav, offentlig som privat, skal have implementeret i maj 2018, må det være. Det er jo lige om lidt, lige pludselig. Da vi ventede på den, der var der 2 år, der så alt godt ud, og nu er det lige om lidt. Kenneth, jamen, han bliver træt af at høre med nye ting nu, fordi som han siger, alle data er jo beskyttet nu, og juristerne kan råbe og skrige om en EU-persondataforordning, men alt er jo bag ved vores firewall nu, og vi har fundet nogle risici, og det er ikke noget, han gider at gøre igen. Det var en ordentlig mundfuld, og der var et slagsmål med ledelsen, og privacy har jo ikke noget med 27.008 at gøre. Den sidste er måske lidt karikeret, hvis han trods alt har åbnet standarden, og han set ordet fortrolighed. Men det er jo ikke sikkert, at man nødvendigvis ser det store overlap, der ligger. EU-persondataforordningen, som i mest er blevet berømt for en række fine bødeforlæg, noget med nogle procenter af ens årlige omsætning og bøder på op til 7,5 millioner. Men det, der selvfølgelig handler om i virkeligheden, det er, at det er en opdatering af vores nuværende persondatalov, der kommer her, med et vis rådrum for dansk fortolkning, som jeg ikke har, jeg ved ikke, om den er landet endnu, det tror jeg ikke, men det arbejder man stadig på. Så vi skal passe på med at sige, hvor meget vi ellers vil. Men det er noget, der indebærer, at man skal få dokumenteret sine tekniske og organisatoriske kontroller. Man skal få lavet noget konsekvensanalyse i forhold til databeskyttelse. Aha, det ligner måske noget af det, vi lige har været igennem. Anmelde brud på persondatasikkerhed. Altså det handler jo virkelig om at beskytte den registrerede. Og det er også derfor, de bødeforlæg er der. Hvis man ikke kan finde ud af at svare eller opretholde de regler, der er omkring det, hvis man ikke fremlægger oplysninger, hvis man ikke sletter adgange, hvis man ikke behandler persondata oplysninger, behandler de personhenførbare data med retsgrundlag, så vanker der. Og det jeg i virkeligheden vil sige her, det er, at der ligger en lang række overlap i det her. Det er jo også derfor, at mange organisationer, jeg tror især kommuner, før de fik en ny fælles offentlig digitaliseringsstrategi kastet i hovedet, så sagde de allerede, nu gider vi godt 27.001, fordi nu kan vi godt se, at det her, vi må have styr på vores organisering, på vores dokumentation, på vores konsekvensanalyser, på vores politikker. Så lad os bare få den ind under huden nu, og så løser vi nogle af de her krav, der kommer. Dansk Industri har lavet en vejledning til, hvordan der er et overlap i kontroller imellem kravene i EU-persondataforordningen og kontrollerne i 27.002. Det vil sige, det er dem, der står i annexet. Så den kan være interessant at bruge for. Den er selvfølgelig lavet til private virksomheder, skal jeg sige. Men der kommer mere nu her, det ved jeg. Der kommer også mere på, nu giver jeg lige sådan en name dropping på standarder. Det jeg tror mest er interessant for at have på slicene. Men det er blot for at sige, at der bliver altså lavet, en ret lang række spændende standarder lige på det her nu til, som forhåbentlig kan bruges som redskaber til at komme i mål med EU-persondataforordningen. Der ligger i dag en grundlæggende standard i forhold til privacy, der hedder 29.100. Det er virkelig en arkitekturen omkring beskyttelse af personfølsomme oplysninger. Og det, der er nyt, det der kommer omkring sommeren 2017, det er en standard, der hedder 29.134, som handler om Privacy Impact Assessment. Og det vil sige, det er virkelig en pendant til risikostyring efter 27.005. De to spiller lidt sammen. Og så kommer der en anden privacy standard, der hedder 29.151, som lister relevante privacy kontroller.
Så den gør lige virkelig det samme, som 27.002 gør. Så der er, og igen, de forventes at være der, jeg tror, omkring juli 2017. Med det standarder, som forhåbentlig kan bidrage til, at man får nogle af de her processer på plads, og får jagtet væsentlige privacy-kontrol. Så det er vel selvfølgelig også noget, der kunne være interessant for Kenneth at kigge på, men der er han ikke helt endnu. Og omkring effektmåling, er han bestemt også udfordret. Hvad siger han om det? Vi fanger alle cyberangreb nu, tror jeg. Så det er jo i virkeligheden, det er jo en fin effekt. Og vores intrusion detection system er state of the art. Samtidig ligger den nye sikkerhedshåndbog trygt i min skuffe. Okay. Jeg har talt mange gange om sikkerhedshåndbog, om jo, det at skrive en manual. Det stod i de gamle standarder, og nu står det ikke mere, fordi virksomheder arbejder ofte med, at deres dokumentation ligger forskellige steder. Der er noget på intranettet, der er noget i nogen, hvor der er skrevet i hånden. Der er måske endda en praksis, som alle kender, men som lever, fordi alle ved, hvordan det gøres. Og derfor vil Nordic også kunne dokumentere det ud fra folks adfærd og viden om det. Så nogle gange kan dokumentation ikke nødvendigvis et krav i papirformat. Der er ikke noget krav om at skrive en sikkerhedshåndbog. Det kan da måske give meget mening at samle en række dokumenter til nyansatte, til medarbejdere. Det kan give meget mening at sige, det her skal du vide. Men det skal jo noget, folk gider at læse igennem. Og det interessante ved alt, hvad vi måtte skrive af vejledninger og procedurer, det er jo, at det er jo kontrolforanstaltninger. Det er jo de administrative kontrolforanstaltninger, at vi giver folk en indføring i, hvordan de gebærder sig, både omkring ryddeligt skrivebord, eller når de er på rejse og ikke sidder og snakker om fortrolige sager. Det er jo kontrolforanstaltninger at skrive de vejledninger. Og vi skal, når vi arbejder med 27.001, altid ind og måle på vores kontrol. Vi kan lige så godt starte med at slå fast, at vi skal ikke sidde og skrive lange, fine vejledninger eller processer omkring noget, som vi ikke ønsker at finde ud af, hvordan det virker. Jeg har siddet sammen med flere kunder, hvor vi kigger på en 17 sider lang vejledning, og så spørger jeg, kender folk den her? Jamen, det er jo så det, vi skal tage i gang med nu. Jamen, men det er jo en forretningsproces, jeg allerede har. Ja, det er det. Så sagde jeg, har du været ude og spørge, hvad folk gør i dag? Og så få det her ned på to sider, fordi det andet bliver bare sådan et dead letter document. Og når nu det er sådan, så vi skal ind og måle og veje på, om ting virker, så skal vi saftsusme, så får vi måle og veje på noget, hvor vi gider at finde svaret. Det kan også være et status, hvis vi når dertil, vi siger, jamen hvis jeg skal effektmål på det her, det er simpelthen så. Det er jo som at skyde gråsbrug med kanoner. Jamen så er svaret nok, at du ikke har brug for den vejledning, eller den procedur, eller den politik, du har været i gang med at skrive. Så har du gjort det for din egen skyld. Hvis ikke vi har brug for at vide, om det virker, så er der et eller andet galt. Standarden siger, at vi skal have en informationssikkerhedspolitik, men ellers er den jo ikke, stiller den jo ikke krav til, hvad er det for procedurer, eller instrukser, eller vejledninger, og arbejdsbeskrivelser, vi skal have. Det skal vi selv finde ud af. Og vi skal gå ind og måle og veje på, om de virker efter hensigt. Omkring den her del, der handler om evaluering, der stiller standarden krav til, at vi forholder os til hændelser. Så når noget sker, så skal vi ind og kigge på, hvad der er sket, notere det ned og forholde os til, om vi er nødt til at gøre noget. Jeg ved, at man hos Dansk Standard også holdt kurser i Captain Trago. Det er jo sådan lidt noget problem management, der kommer ind over det der. Der er mange måder at gribe det andet på. Vi skal forholde os til, om de processer, der løber nu, de er effektive. Giver de bang for the buck? Vi skal selvfølgelig lave løbende risikovurderinger. Og ikke mindst, når en katastrofe rammer huset, så skal vi ind og lave det med det samme. Og så er der to andre pinde omkring evaluering. Den ene del, den hedder intern audits, og den anden del, den hedder ledelsesevaluering. Jeg kommer lidt tilbage til, hvad der ligger i de to. Virkeligheden ganske ufarlig. Og alt det her er selvfølgelig noget, vi skal dokumentere. Vi skal have dokumenteret, hvilke områder vi vælger at måle på, og hvordan vi gør det. Hvilken metode benyttes? Hvor ofte gør vi det? Hvordan analyserer vi på det? Og hvem har rollen for at få det gjort? Og nu tager jeg endnu en sådan lidt, nemt at sige, svært at gøre. Vi skal integrere vores procedurer for ledelsessystemet i driften for at sikre, at vi får identificeret brud på sikkerhed. At vi får aktiviteterne, det er de handlinger, vi nu har sat i verden til at levere som forventet. At vi opdager og forhindrer handlinger, og at vi afslører fejl i resultater. Det er det tiltag, der skal gøre, at vi rent faktisk kan vurdere vores systems effektivitet. Vi gør det regelmæssigt, og vi gør det, når der er ændringer. Så hvordan måler vi på det her? Nu hiver jeg fat i en vejledning, der hedder 27.004. Det er ondt at gøre det sådan 20 minutter i 6, men vi gør det alligevel. Og det er bare for at sige, der er altså et krav om, at vi arbejder lidt faktuelt med det her.
Så når vi eksempelvis har en, når vi eksempelvis har en plan for awareness-uddannelse af medarbejdere, så er noget, der er lidt blødt. Vi har besluttet, at alle medarbejdere skal deltage på en 2-timers workshop, som jeg lige har holdt her, for at blive klogere på, hvad informationssikkerhed er for en størrelse. Så er vi nødt til at gå ind og sige, jamen, hvordan vil vi måle på, om det her det giver et afkast? Det er jo trods alt dyrt, at alle medarbejdere skal gøre det. Så vi skal finde ud af, hvordan vil vi måle? Vi har frihed i, hvordan vi måler. Vi kunne vælge at sige, jamen, vi måler på, om alle har underskrevet, at de har deltaget. Det kunne være kriterie A. Det er bedre. Hvad kunne vi ellers gøre? Er der mere, vi gerne vil vide? Ja. Lave en lille quiz og teste. Test, om det har virket, om folk før og efter. Yes. Vi kunne forholde os til hændelser på det område, hvor vi skønner, at det relaterer sig til medarbejderadfærd. Så vi skal finde ud af, hvad er den der indikator for, at det her det virker, før og efter indikator. Det kan også være simpelthen, hvor mange har taget kurset. Og det kunne også være, at vi sagde, hvor mange har bestået testen. Så beregner vi en status på, hvor langt vi er. Vi rapporterer videre til ledelsen og siger, så mange har været på det. Halvdelen er bestået, og så laver vi en plan for, hvordan vi får resten ombord. Etablerer vi et alarmsystem i vores organisation, så forholder vi os vel til, hvad er indikatoren for, om det kan betale sig eller ikke betale sig. Hvor mange indbrud har vi haft de sidste 5 år, så begynder vi måske, så samler vi op 5 år efter og siger, hvad har vi fået noget ud af det? Tænkt eksempel, men vi skal blot være opmærksom på, at vi skal ind og måle på ting. Og nogle gange måler vi ved at sige, at folk underskriver en dag. Så nogen siger, det er ikke en særlig god måde at måle på. Nej, men det kan godt være, at det vil være at gå med livrem og sæler på et givet område og gøre mere end det. Vi bruger sådan noget. Så nogle gange siger vi, at vores risikovillighed gør, at det her det er tilstrækkelig evidens for, at det virker. Fordi det er i virkeligheden blot det, vi vil have. Det er, at folk siger, jeg skal nok overholde følgende retningslinjer. Ja, yes. Ja, enig. Helt enig. Jo, men helt enig. Ja. Hvor mange endda har man ikke underskrevet? Ja, altså, hvor meget kigger man på, hvad der står? Altså, vi ved, den er der, men... Men det er jo det, vi skal gøre op med os selv. Hvor meget har vi brug for at vide på et givet område? Hvad skal det være for en interessant indikator, som vi hiver fat i? På et område, som... nu kommer jeg lige om lidt til at tale om ledelsesreview. Altså, at ledelsen med planlagt intervaller, står der i standarden, er inde og vurdere, om det er effektivt. Det ledelsessystem, vi har etableret. Hvordan skal vi måle på, om det sker? Om processen løber og fungerer? Jamen, det vil vi jo nok gøre ved at se, er der en agenda? Er der en rapport derfra? Er løbende forbedringer blevet adresseret? Og så videre, og så videre. Så der vil det nok også blive lidt checklist-agtigt. Måske vil vi også gå ind og sige, jamen, ja, og hvad var vores formål med vores ledelsessystem? Hvad var det, vi gerne ville opnå? Og kan vi se, at det opnås? Hvad var indikatoren? Intern audits, jeg sagde, det var et element, og man skal ikke tænke sig at have eksterne auditors, eller ekstern certificeringspart på, før man har lavet sin interne audit. Det er jo i virkeligheden en egen kontrol, men en egen kontrol, der har fokus på effektivitet. Det handler i virkeligheden om, at man finder nogle medarbejdere i organisationen. I Kenneths tilfælde ville det jo være sundt, hvis han allerede nu havde talt med kvalitetschefen og sagt, hvem bruger I egentlig til at lave de her interne audits, jeg ved, I holder? Og kunne vi bruge nogle af de samme folk til nogle af de samme opgaver, hvor man måske ikke kræver den store IT-tekniske kyndighed for at gå ud og spørge, hvad gør folk? Lad folk demonstrere det og give inspiration til de medarbejdere, der er. Det handler om at i virkeligheden at effektivisere og fange nogle af de grimme ting, inden Rigsrevisionen eller andre kommer forbi. Og det er selvfølgelig også en plan-do-check-act-model, som alt muligt andet. Vi laver et program, vi afholder vores interne audits, vi går ind og evaluerer på resultater, når vi går ind og forbedrer på det. Og det er klart, når en stor hændelse indtræffer, så siger vi, det er fint nok med det 3-års program, vi har for at komme hele ledelsessystemet igennem, men nu er vi nødt til at stikprøve og kontrollere et andet sted, fordi vi er blevet hængt ud, eller noget er sket, eller lignende virksomheder oplever, at følgende er nu en sårbarhed. Sikkerhed er jo hele tiden flytbart mål, og det skal vores interne auditprogram også være. Det er jo sådan nogle af de ting, der skal være med. Et krav om uafhængighed til vores interne auditorer, hvad ligger der i det? Jamen, der ligger jo i det, at de skal ikke gå ud og auditere deres eget arbejde. Mere ligger der egentlig ikke i det. Ledelsens gennemgang, jamen, vi er jo selvfølgelig tilbage til, hvorfor det er et rigtig dårligt udgangspunkt, man har i Kenneths virksomhed, og hvorfor den, der egentlig skulle have den største skideballe, det er direktør Tom. Det er det selvfølgelig, fordi ledelsen skal jo evaluere på, om det her ledelsessystem, det overhovedet giver bang for the buck. Så man skal samle noget data ind, og det henter man jo fra blandt andet de interne audits, man henter det fra risikovurdering, man henter det fra kommentarer fra interessenter, trends i markedet, og så går man ind, og så spørger man på et helt ordnet niveau, egner det her sig til formål, alt det vi nu har brugt penge på?
Er det tilstrækkeligt? Skal vi gøre mere? Er det effektivt? Får vi det ud af det, som var vores formål med at etablere et ledelsessystem for informationssikkerhed? Der står i standarden, at de skal gøre det med faste intervaller, på samme måde som interne audit skal afholdes med faste intervaller. Og det betyder vel, at det vil være mærkeligt, om man ikke minimum årligt gør det her. Løbende forbedringer? Jamen, afsættet til at lave løbende forbedringer er jo blandt andet ledelsens evaluering til at kunne finde ud af, hvad er det, vi skal skrue op og ned for. Kendes svar på det her er jo, at incident management, det spiller 100%. Så det vil sige, der er jo sådan, man går ind, man kigger på løbende hændelser, så jeg ved ikke, om det lyder som om, han lidt har misforstået, hvad det handler om. Ikke, og det kan jo godt være, at han i virkeligheden har en pointe, fordi man jo arbejder efter en eller anden life cycle i service management, fint nok, men den skulle måske tænkes ud bredere end information, eller en IT-sikkerhed hedder det. Vi skal have informationssikkerhedsbredden på. Og nu bliver han lidt sur over alle de spørgsmål, der kommer og siger, at den der IT-sikkerhedsbord, den ligger stadig i hans skuffe, case closed. Alle er glade, projektet er lagt i hylden, og kommer der nogen forbi, så kan de selv slå op. Og vi ved jo godt, hvad problemet er der, fordi når så vil jo så sige, jamen glemmer det processen, vis mig, at den lever. Vis mig, forklar, kære medarbejder X og Y, hvordan du gør, og så sidder vi med proceduren. Hænger det sammen? Lever det her? Forholder vi os til, om vi får en effekt ud af alt det, vi har skrevet på det område? Og hvis Kenneth havde nærlæst kapitlerne, og det kan I ikke gøre for den her, så har han opdaget, at der er en eller anden struktur også i, hvad kapitlerne adresserer. Nu har jeg kapitel 4-10 listet, og med deres undersektioner ud af her. Det er ikke meningen, I skal kunne se, hvad der står. Det er ikke, fordi jeres øjne er blevet trætte. De fire første kapitler handler grundlæggende om, hvordan planlægger vi det her. Driftkapitlet, jamen det er selvfølgelig do. Og evaluering, det må være noget med check, eller dårlige ord på engelsk, men du må bruge study i stedet for. Men altså, at vi har plan, do, check, act, sådan forplantet rundt i kapitlerne. At vi tænker i løbende forbedringer omkring alt det, vi sætter i drift. Og det er det, som kapitel 10 meget, meget kortfattet forholder sig til at sige, at vi skal tænke i løbende forbedringer, og vi skal sørge for at håndtere afvigelser og lave korrigerende handling. Og det er sådan en eller anden, jeg gider ikke at fortælle jer, hvordan det fungerer, fordi det er sådan noget, de fleste af jer har ret godt styr på, at vi registrerer, når noget sker, og vi finder ud af, om vi skal gøre noget ved det, og det vi gør ved det, det registrerer vi også, og så måler vi på, om det virker, vi evaluerer, og vi rapporterer på det, for at finde ud af, om det giver mening. Yes. Så er klokken 10 minutter i, og nu har jeg jo sagt, at det er sådan, det er jo fluffy at arbejde med ledelsesstandarder, og jeg har sagt, der er jo ikke rigtig nogen dokumentationskrav, det handler jo lidt om, hvad der er vigtigt for vores organisation. Jeg har alligevel listet nogle ting her, for at nu kan Kenneth blive overrasket over, hvor lidt han egentlig havde behøvet at skrive, eller hvor meget han har skudt ved siden af. Men der er nogle ting, som må forventes at ligge klar, enten på et intranet eller i papirformat. Målsætningerne for det her, hvorfor er det, vi gør det? En informationssikkerhedspolitik, det står tydeligt i 5.2, referens til i 6.2, den del, der også handler om ledelsens ansvar. At vi har skubbet det her for nu, så vi kan sige til folk, hvad er det, der er inde og udenfor, så et anvendelsesområde. At vi har beskrevet, hvordan det er, vi adresserer risici. Ja, vi bruger en talskala på 1-5, og sådan måler vi sandsynlighed og konsekvens. Og det er følgende medarbejdere, der gør det på den her tidspunkt. Altså, vi har beskrevet, hvad er processen. At vi har den der kontrolliste, et sort dokument, et statement of applicability. At vi har en risikovurderingsrapport, altså, vi ser, at det er blevet gjort. Og en risikohåndteringsplan, at vi forholder os til, hvad gør vi så ved det? At vi har kigget på, hvilke medarbejderkompetencer vi behøver at have. At vi har beskrevet, hvordan vi rent faktisk går ind og måler, at man kan se, at vi foretager målinger af alle vores risikotiltag. At vi har et program og en rapport, så man kan se, at intern audits faktisk er blevet gennemgået. Det samme gør sig gældende for ledelsens gennemgang. Og endelig, at vi er inde og registrere og håndtere afvigelser og foretage korrigerende handlinger, hvor det er nødvendigt. Det er vel sådan, det er sådan minimumslisten. Og så sagde jeg jo noget om, at man også skal lave interessentanalyser. Men vi skal forholde os til vores vigtigste interessenter, så på en eller anden måde skal det jo også med, og så videre, så vi kan blive ved. Ikke? Men det her er, det er sådan, hvis ikke vi kan pege på det her, så har vi stadig et stykke igen. Og så er det klart, at så sidder der nogen og siger, jamen ja, vi er en offentlig myndighed, og vi har fået ved Digitaliseringsstyrelsen, at listen er af de her 10 punkter, og så er det en god inspiration til, hvad det vil sige at arbejde efter principperne, eller som der står i cyberinformationssikkerhedsstrategien, at arbejde systematisk med 27.008. Det er jo ikke et krav, at man er certificeret, men hvis vi sådan forholder os til de minimumsdokumentationskrav for at køre det her i mål, så vil det her være noget af det. Jeg tror også, at det her kan siges og indplaceres i de 10 tiltag, som Digitaliseringsstyrelsen har lavet. Det skulle jeg mene. Så er der sådan en
7 minutters penge til at stille et spørgsmål? Eller kom hjem og drikke julegløk? Og... Nu ved du, at den danske industri har lavet med privacy. Ja. Vi har også lavet en, der hedder Privacy Impact. Okay. Og assessment. Den er rigtig god også. Ja, det er rigtigt. Det er til at få skilt til den ad, så man ikke får videre med en folkemiddel. Det er rigtigt. Og der ligger også på Erhvervsstyrelsens hjemmeside et privacy kompas, ja, hvor virksomheder kan gå ind og lidt ligesom jeg nævnte sikkerhedstjekket, gå ind og tage en temperaturmåling på, hvor langt de er. Det er rigtigt. Tak. Yes. Så mange af mine venner, der kommer der fra kontoret, er vel ikke for sig det der, hvor du rundt omkring indgår i kontanten også? I anvendelsesområdet? Jeg tænker faktisk på, at det er sådan vurdering, måling osv. Jo, men hvis du har en du sagde politikken, ikke? Jo. Hvis du har en politik, der er to sider lang, så kan det være svært, eller en tid for den sags skyld, så vil jeg forvente, at du har en risikometodebeskrivelse et andet sted. Ja, det er det nævnes. Yes, det nævnes. Det nævnes, ja, det gør det. Helt rigtigt. Vi refererer til dem, ikke? Ja. Så man kan faktisk godt bruge den sådan slags. Ja, det kan du næsten, ja, til nogle af delene. Ikke? Der er noget, der ikke konkret nævnes, men ja. Vi arbejder med risikostyring, også delen omkring medarbejderkompetencer, fordi den indirekte bliver der jo sagt, at alle har et ansvar for det her, så der er vel et eller andet, man også skal have forholdt sig til. Der kan vel en huskeliste over det. Ja, det er rigtigt. Og som sagt, I får slicen i PDF-format af Fabian. Så. Yes. Er du med mig kort, der var cirka 25 virksomheder, der var certificeret? Ja, det er det sidste, jeg har set. Der var måske 30 nu. Jeg ved det ikke, jeg har ikke nogen gode lister over det, men det var det seneste, jeg så. Og det kan være lidt svært at finde ud af, også fordi der er certificerende myndigheder, der opererer i Danmark, men som ikke er bosat i Danmark. Så det kan nogle gange være lidt svært at finde ud af, hvordan det ser ud. Ja, så det er kraftigt. Ja, det var klare fornemmelse. Det var klare fornemmelse, at det her, det tyder det på. Det er ikke særlig repræsentativt, at vi ikke har flere her i dag. Det plejer at være noget, der lokker flere til, men det må så være, at de får indvidet. Ikke? Ja. Det kan også være, at folk ikke fangede ironien i min overskrift, og så valgte jeg at sige, at jeg har brug for at vide, hvordan man gør. Så, okay, yes. Jamen, så prøver jeg også, at jeg blev indrømme i starten. Tak for dig, som har lige noget. Wow, det ligner noget, jeg ikke skal komme i gløkken. Ja. Tak for det. Tak. Jamen, ja. Så vil jeg bare sige, at vi har jo et diplom, som jeg også kunne kudtes i slutningen af januar. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Ja, jeg har faktisk fået lov til at undervise. Så. Yes. Ja, som du har undervist. Ellers har vi IT-sikkerhedskonferencen i midten af januar, som også er relevant for det her. Og så har vi også et netværk om informationssikkerhed, som også er meget relevant. Ja, det er rigtig godt, ja. Ja. Men ellers vil jeg afslutningsvis lige sige, I er meget gerne ved at evaluere dagens fejlmøde på, I kan faktisk gøre det allerede nu på telefonen, det er så enkelt. Så eller computer på dit, jeg kan skrive noget her, det er meget enkelt, dit.dk, også dit.dk, så skal også bare Eva, hvor I vil evaluere. Det må I meget gerne gøre, det sætter meget pris på. Ellers så håber jeg, at det som Anders har kogt ud her, det kan I tage med jeres videre arbejde i på feltet. Ellers vil jeg sige tak for i aften, og ja, kom godt hjem. Ja, kom godt hjem. Husk at levere. Du får den her. Ja. Ja, det er jeg.